Jamen, velkommen til Flemming som mit webinar, som vi jo efterhånden holdt nogle gange. Nu er vi jo gået i gang med det her tema webinar, og temaet for i dag, det handler om, hvordan du kan blive knivskarp i forhold til, hvad der, du gerne vil beskæftige dig med i dit næste job. Og vi kommer til at tale om selve temaet her om lidt. Vi giver lige en kort introduktion af jer selv, Flemming og mig. Og så er ideen jo ellers, at I stiller spørgsmål undervejs. Alt det, I har lyst til. Og hvis det er noget, der ikke lige realiserer sig til temaet, så kan det godt være, at vi lige parkerer den lidt og tager den lidt, når vi har kørt igennem det officielle program. Men ellers er ideen, at vi kommer til at svare på alle spørgsmål, og vi bliver ved, indtil at vi er i bund med den. Men planen er, at vi holder tidslinjen frem til kl. 14, hvor det den officielle afslutning er, men hvis der er spørgsmål derefter, så bliver vi bare ved. Men Flemming, vil du ikke lige starte med, hvis jeg lige finder den her, og introducere dig selv for dem, der ikke har været med før og ikke lige ved, hvem Flemming Lund er? Meget gerne. Ja, jeg har en rekrutteringsvirksomhed, der hedder Lund HR. Jeg har adresse i Aalborg og opererer over hele Danmark. Jeg har mange års erfaring fra forskellige brancher. Jeg har været meget i byggebranchen, har været i fødevarebranchen, har været i det, der hedder rehabbranchen, altså hjælpemidler, og har været ansættende leder der i rigtig mange år. Nu har jeg så igennem efterhånden temmelig mange år lavet rekruttering, og det er bred rekruttering. Udover rekruttering, så arbejder jeg med, rekruttering, det er så også headhunting-delen, altså man går ud og prikker til folk, og det er jo blandt andet der, vi også kan bruge LinkedIn, og det er Life, han ved en hel masse om. Derudover så arbejder jeg lidt med karriererådgivning, det vil sige, det er jo folk, der tænker, hvordan kommer vi videre i karrieren, og få noget indspark til, hvad kan man gøre, og vi tager jo lidt hul på emnet, kan man sige, her i dag. Så har jeg en lille smule sparring med et par virksomheder, jeg hjælper lidt sådan med lidt strategi og retning og så videre. Så det er min baggrund. Jamen, jeg hedder Lars Carlsen, hvis ikke lige havde fanget det, og tilbage der driver jeg den virksomhed, der hedder Social Selling Company, sammen med min partner Eva. Og vi er en lille kursus- og uddannelsesvirksomhed, vi er konsulentvirksomhed, hvor vi arbejder med det, der hedder Social Selling-metodikken og LinkedIn. Normalt så arbejder vi faktisk overhovedet ikke med jobsøgning eller sådan nogle ting. Det kan man sige, vi hjælper typisk virksomheder, der gerne vil bruge LinkedIn i kommerciel sammenhæng, men her i forbindelse med krisen, der har vi valgt at kaste vores kærlighed over og prøve at hjælpe folk, der er blevet jobsøgende med, og prøve at bruge LinkedIn, for det kan man selvfølgelig også bruge LinkedIn til. Og det er faktisk også i den sammenhæng, at Flemming og jeg, vi mødtes i forhold til at have krydset klinger med og hjælpe hinanden i forhold til LinkedIn. Så derfor laver vi de her webinar sammen. Inden vi nu lige starter over på selve det her tema, Flemming, skulle vi så ikke lige tage og lave den her sædvanlige afstemning, vi har, med og lige at spørge jer, hvis I lige tjekker over i højre side af jeres skærm, så skulle I meget gerne kunne se en lille afstemning. Det er bare lige for at høre, hvor er det, I synes, at de største udfordringer er lige nu, når det gælder det med at søge job. Så hvis vi kunne logge det med, at der er lyst, det er fuldstændig frivilligt, har lyst til at deltage i afstemningen, så kan I jo begynde at fortælle, hvorfor det er, I synes, eller hvad det er, jeres største udfordring er i forhold til jobsøgning. Der kommer... Den dykker op og ned. Lige nu er den, der fylder mest. Der er ikke nok job, der matcher mine kvalifikationer. Nummer to, det er den, der bliver sorteret på grund af overkvalificering. Alder. Så er der nogen, der har mistet motivationen. Jeg er nyuddannet, er der også nogen af. Men de fleste af dem, der har lyst til at stemme med, kan jeg se, det er... Nummer et, det er vel stadig den her med, at der ikke er nok job, der matcher mine kvalifikationer. Det passer jo meget godt i forhold til det her emne, vi har taget for i dag, Flemming. Ja, det må man sige. Det er i hvert fald godt, hvis man trods alt er afklaret på det, så er det selvfølgelig lidt øve, hvis man ikke synes, der er nok jobs, der matcher de her kvalifikationer, men det er i hvert fald en start. Præcis. Ja. Nu kan vi jo se undervejs, og også i hvert fald efter den officielle del, for eksempel dem, der har sagt, at I føler jer frasorteret på grund af overkvalificeret eller alder. Det er der selvfølgelig også tid til at snakke om. Det er jo bare et spørgsmål, om I begynder at stille nogle spørgsmål ind til de her ting. Men et eller andet sted, så passer den, der har fået flest afstemninger, egentlig bedt rigtig godt på emnet for i dag. Så skal vi ikke bare kaste os over det, Flemming? Lad os gøre det. Jamen Flemming, vi kan lige, inden vi går til selve punkterne, vi lige kickstartede med, så kunne man jo måske, jeg kunne måske starte lige med at spørge dig, Flemming, og sige, jamen skal det ikke bare, altså, gælder det ikke bare om at få søgt løs der, og så ellers, så må man jo sidde og skalte og valge lidt, når man kommer. Altså, skal man ikke bare skyde for ofte, og så komme i gang med at søge jobs? Det er jo en strategi i hvert fald, men det er nok ikke den, jeg vil lige anbefale.
Og det er jo selvfølgelig det, vi skal prøve at tale lidt om i dag. Altså at sige, prøve at være målrettet på, hvad skal man søge? Og der er jo ingen grund til, at I sidder og spilder jeres tid på at søge noget, der er irrelevant. Jeg ved godt, der er nogle ikke specielt hensigtsmæssige regler omkring nogle jobs, der skal søges et vis antal osv. Ja, det er jo nogle regler, vi nok desværre ikke rigtig kan gøre så meget ved, men bare forholde os til, at det er sådan, det er. Nej, det er bedre at være ordentligt målrettet, og jeg tror, at hvis man er målrettet i det, kommer vi til at tale en hel masse om her i løbet af den næste times tid, så bliver man også stoppen skarpere, når man får sendt sit CV, og der er større chance for, at man kommer til samtale, og når man kommer til samtale, er der større chance for, at man står skarp der også. Så lad os prøve at kaste lidt ud i at sige, hvordan bliver man så mere målrettet, og hvad er det, man skal jagte? En anden gevinst, jeg i hvert fald også selv kan komme på, Flemming, det handler jo også lidt om, at jo mere skarp du er på det der, desto mere kan du også bruge din jobsøgningstid på at lede efter de rigtige job, eller de reelle yes. job. Både i søgemaskiner, på LinkedIn, og kan man sige, opslag, man kan se rundt omkring, hvor de er, jobbaser og sådan nogle ting. Men selvfølgelig også, når man søger uopfordret, eller beder netværk på LinkedIn på at holde øjne og øre efter job, at de så rent faktisk holder øje efter det, som giver mening for dig. Præcis. Ja. Jamen lad os kaste os ud i det her, Flemming, vil lige og dele den her skærm lidt med nogle spørgsmål, vi har forberedt til det her. Og det er lidt for at kickstarte snakken lidt og give dels noget input. Jeg ved, Flemming har nogle helt konkrete ting omkring det her, og så er det jo ellers mening, at I selvfølgelig kan stille spørgsmål supplerende ind til de her ting her. Så hvis vi kaster ud i den første, Flemming. Ja. Ja, allerførst, så kan man sige, at vi, når vi slår stillinger op, så lytter vi jo, og nu taler jeg jo så for rekrutteringssidens, eller rekrutteringsbranchens vedkommende, tror jeg, for i hvert fald mange af os, at vi får jo en opgave, vi skal løse en opgave for en kunde, og kunden har en tanke om, at det skal være en jobtitel, der hedder sådan og sådan, og det forholder vi os selvfølgelig til. Vi rådgiver kunden om det er en titel, der sådan er kendt generelt, fordi der kommer mange nye titler i de her tider her. Så det første, I sådan skal tænke lidt meget i, det er jo at sige, hvilken titel er det egentlig, I skal søge på. Hvis I sidder og søger, ligesom I sidder og søger efter hoteller og alt muligt andet, man googler sig til, ja, så kan det godt være, at I har været projektleder, men hvis ikke det hedder projektleder andre steder, så skal I finde de synonymer, der nu måtte være der. Jeg kan nævne, at jeg har en salgsstilling i øjeblikket, der så hedder Specification Manager, og det er jo sådan et titel, som man tænker, den er måske ikke lige så kendt i salgsbranchen, men det er den så lige netop i den konkrete branche, der er der. Jeg har tre nye stillinger på vej op i den her uge her, og jeg ved, en af dem vil også være en titel, hvor man tænker, nå, den har hedder også noget andet. Så med andre ord, vær lidt selektiv, tænk lidt på, hvilke alternativer er det, I skulle søge under, og ikke måske lige sådan kun den og den titel, I kører på. Det er det også, som jeg selvfølgelig også sidder med, når jeg søger rundt herfra, fra min side er det jo. Ja, hvis jeg lige må supplere, Flemming, og lige blive lidt konkret i forhold til LinkedIn, der har det jo en stor betydning, at I lige skifter over, så I kan bare, du kan skifte væk, Flemming, det bliver bare lige et oversigtsbillede, at når man nu har sin LinkedIn-profil, så er det jo blandt andet noget af det, Flemming refererer til her, som er vigtigt i forhold til dels de nøgleord, I har inde i jeres professionelle overskrift, og dels også de ting, der står nede i, nu kommer jeg lidt for langt ned her, jeres omafsnit. Fordi når Flemming sidder og laver søgning, eller en HR-medarbejder i en virksomhed sidder og laver søgning, så kigger den jo både i jeres professionelle overskrift, den kigger også i jeres omafsnit, og så kigger den også nede i de titler, I har nede i forhold til, hvis I sidder i et nuværende job, men selvfølgelig også, hvis der har været nogen tidligere. Og det er jo lidt i den sammenhæng, at man... Nu arbejder vi tit med sælger, så nu bruger jeg lige det eksempel, Flemming, så kan man sige, så hjælper det ikke noget, man nødvendigvis skriver sælger, hvis nu at mange virksomheder, de søger på key account manager eller kerneprojektchef. Så den der praktiske ting, lige for at tage den i forhold til det, Flemming han taler om her med de her titeldeler, det er altså også vigtigt, at jeres profil afspejler det. Det hjælper i hvert fald ikke, kan jeg lige sige. Jeg ser nogle gange nogen, hvor de så går ind og opdaterer til jobsøgende, og så står der ikke andet. Flemming søger ikke på jobsøgende, han søger på titler og kompetencer. Ja. Yes. Ja. Ja, og den søgning her, nu er det så konkret her med noget LinkedIn og andre steder, men når I går ind på Jobindex, eller Jobsearch, eller O4, Stepstone, hvad de hedder, de forskellige jobportaler, jamen så der, I skal også være, kan man sige, lidt kreative på titler. Mm. Og specielt IT-branchen er jo måske, og marketingbranchen er jo kendt for, at der kommer rigtig mange nye titler til i øjeblikket, eller har gjort igen en periode, så.
Og det kan også være, hvis jeg lige hopper en gang tilbage her, altså under ens omafsnit, så igen tænk lidt i, at det kunne være, at man havde et afsnit, hvor man skrev, at de stillinger og titler, som jeg går ind for, så kunne min fremtidige titel eksempelvis være kolon, og så laver man simpelthen en liste med nogle af de her ting igen for at hjælpe med søgeordsmæssigt. Ja. Og så der også husk begrænsningens kunst også, at man ikke signalerer, at man vil egentlig næsten ligegyldigt hvad, så er jeg klar. Det kan man selvfølgelig være der, hvor man siger, nu skal jeg have noget, men begrænsningens kunst er også vigtig her. Ja. Næste punkt, det er Flemming. Ja, geografien, den er selvfølgelig ret oplagt. Nu har vi jo fået en måske en lidt anden syn på nogle ting her igen det sidste års tid, at der rigtig meget faktisk Lars rigtig fin hjemmearbejde fra hjemmearbejdspladsen, hvilket jo er rigtig godt. Og det tror jeg også gør, at virksomhederne måske kommer til at være en lille smule mere, kan vi kalde det elastiske, eller hvad skal vi kalde det på, i forhold til begrebet omkring 45 minutter, som er den klassiske, man siger 45 minutter fra arbejdspladsen. Skal man bruge meget mere end halvanden time hver vej, eller hver dag på transport, så tror jeg rigtig mange vil sige, at den tid kan jeg bruge på noget andet. Jeg tror så i dag, at man kommer til at være mere fleksibel og måske bedre kan acceptere, at man har 2 dage derhjemme og 3 dage på kontoret, og så kan det være fint nok, at man har måske 5 kvarter på arbejde eller noget lignende. Men i hvert fald, jeres søgekriterier også lige kigge lidt geografisk. Ja. Flemming, jeg slukker lige for dit kamera, mens vi har den her, fordi så jeg kan se, at Mathit spørger, om vi gør det lidt større. Yes. Så forhåbentlig kan I se det lidt mere nu. Ja. Hvis vi lige igen kommenterer på det her i forhold til LinkedIn, så husk, I har jo også muligheden for at lave den her funktion ind på LinkedIn, hvor man siger, man er jobsøgende, og hvor man netop har mulighed for at sætte flere regioner på i forhold til, hvor er det, jeg søger hen på de her ting. Yes. Ja. Næste punkt, Flemming. Det er så branchen. Og der tror jeg, jeg oplever jo sådan ret ofte, at folk, der er i en bestemt branche, mener, at den her branche er det helt specielle, og der er ikke noget, der er mere specielt end lige den branche. Det er ret påfaldende. Det er mange brancher, der så er så specielle. Og der er også masser af ting, hvor det er meget vigtigt, selvfølgelig, at man har noget branchekendskab. Skulle I nu sidde der og ikke have det branchekendskab, men mene, at den funktion, I har udført i en helt anden branche, at den faktisk er rigtig relevant, så er det jo jer, der skal sælge budskabet og virkelig få fortalt, hvorfor skal jeg kigge på dig, når jeg nu specifikt i min stillingsopslag har skrevet, at jeg skal bruge en med branchekendskab, sådan og sådan. Der har I en opgave der med at få det forklaret, fordi vi ved jo også godt, at når man sidder og screener ansøgninger igen, det er uanset om det er virksomheder eller det er rekrutteringsfirmaer, jamen så er der, altså der er noget, der skal fange, og det skal fange hurtigt. Og hvis man ikke fanger det med det samme, det står nede på side 4 måske, jamen så er det altså godt være, at man ikke har fået det tydeliggjort godt nok, så har I noget, hvor I, kan vi sige, skal lade lidt ud fra det, som vi egentlig beder om i stillingsopslaget, så få det frem op for oven, at I behøver måske ikke nødvendigvis skrive, at jeg har ikke den her avanceerfaring, men i stedet for at formulere positivt, at min erfaring som det og det og det, vil kunne bruges i det og det stillinger. Så vær motiveret, hvorfor skal vi kigge videre på den? Ja. Flemming, vi kunne måske lige komme med nogle eksempler. Hvis man nu kommer fra hotelbranchen eller rejsebranchen, som jo er hårdt ramt i den her tid, hvad kunne man så tage kompetencer og overføre til andre brancher? Ja, altså jeg kan jo sige, i øjeblikket søger jeg en svensktalende person til en virksomhed i Midtjylland, og der er ikke specielt mange svensktalende, sådan, der har måske en teknisk baggrund, som også noget af det, vi gerne vil have, men til gengæld så sidder der mange, der er svensktalende i rejsebranchen. Og det kunne godt være, at det var, eller det er min helt klare opfattelse, at det er nemmere at lære noget om den teknik til virksomheden, end det er at lære det svenske sprog forfra. Så der kunne man måske sige, at jeg har erfaring med kundebetjening, jeg har erfaring med det svenske sprog, jeg er flydende i svensk, eller hvordan det nu er, og den der teknikdel, jamen den skal jeg nok lære, og det har jeg lidt erfaring med, det kan være, at man er selvbygger i derhjemme, handyman, hvad det nu kan være, hvor man har en IT-kyndig, at man har en god teknisk forståelse, det er så det, jeg søger konkret her. Så der kan man tænke lidt ud af boksen.
Ja, det handler jo mest handler om, nu er jeg en anden branche, jeg kan måske kunne nævne Flemming, som i hvert fald også har været under kan man sige, kraftig beskæring i altså snart mange år. Det er jo hele den finansielle sektor. Og hvis man er blevet ramt af en af de nedskæringer der, eller bliver træt af at være i den finansielle sektor, så skal man måske tænke i, at når jeg nu vil lave brancheskift, hvad er den finansielle sektor kendetegn ved? Jamen det kan jo være sådan noget med systematik, systemforståelse, compliance-tankegang, metoder, alle sådan nogle ting, hvor der er en vis form for systematik omkring de her ting. Jamen det må jeg jo prøve at se, om jeg kan overføre sådan nogle ting i en anden branche. Så prøv at tænke lidt kreativt med at sige, hvad er det for nogle ting, der faktisk er gode og positive ting fra en branche, kan de overføres til andre? Yes. Så kommer vi til selve arbejdsopgaven, Flemming. Ja, og den her, og så de næste par punkter, vi går med her, det er jo nok det, vi reelt kan putte rigtig meget ind under det, der motiverer dig. For hvad er det, der gør, at du kommer hjem glad fra arbejde og sagt, det her, det har været en god dag i dag. Det har jo i høj grad været, at du har beskæftiget dig med nogle af de arbejdsopgaver, som du gerne vil arbejde med. Det kan være, at du har fået lov at fordybe dig. Det kan være, at du har fået lov at være med i rigtig mange ting. Men kig rigtig meget på, hvad motiverer dig generelt set, og dermed også få specificeret ud, hvilke arbejdsopgaver du gerne vil arbejde med. Har man fået det gjort klart, plus nogle af de ting, vi går med lige om lidt her, jamen så står man altså stærkere og kan bedre være selektiv, for det tror jeg også, det drejer sig om at være selektiv i sin jobsøgning. Også det, vi talte om fra starten, altså man skal ikke skyde på alt, man skal vise, at det her, det er det rigtige. Og ja, så tager det desværre lidt tid at få det formuleret, den her målrettede ansøgning eller målrettede CV, hvilket vi også kommer ind på, men det er så prisen. Det kan nemlig være, at der så ikke skal sendes så mange, fordi man til gengæld er skarpere og hurtigere kommer til fadet. Vi kan måske også lige i den her sammenhæng, Flemming, anbefale, at man kigger på det forrige webinar, replayen der, fordi der talte vi jo også hen er omkring det der med, at du i hvert fald også skal være bevidst om, hvad er det for nogle arbejdsopgaver, som ikke gør dig glad. Er der nogen, der decideret demotiverer dig? Er der noget, hvor du ved, at den her type rapporteringsopgave, hvad det nu måtte være, at det virker decideret modsat på dig, så skal du selvfølgelig også have den der ting bevidst ind, fordi på den måde kan man sige, kan man godt, jeg har selv oplevet at komme ud i et job, hvor jeg i hvert fald ikke var ærlig nok omkring, hvad det var for nogle ting, som jeg helst ikke ville beskæftige mig med, og det kan jo ligesom gøre, at man i hvert fald dels bliver skarpere på, hvad man gerne vil beskæftige sig med, men også hjælpe en på vej til, at man ikke ender ind i et job, som man rent faktisk ikke passer ind i. Ja. Den Så næste. er specialist eller generalist. Ja, præcis. Altså det er jo det her med, at vi, og den næste, du må egentlig godt klikke på den næste også, Leif. Altså skal man fortsætte som hvis man nu har været chef, så har man oftest været generalist. Skal man fortsætte i det spor, eller skal man sige, jeg vil egentlig hellere fralægge mig den cheftitel og så arbejde mere som specialist i stedet for? Skal jeg gå den anden vej og sige, nu har jeg været, kan man sige, almindelig medarbejder i mange år, måske været specialist. Har jeg lyst til at gå over i en lidt mere generalistrolle, måske en lidt mere lederrolle, jamen så får det gjort tydeligt og klart, hvad det er, du er på jagt efter. Og specielt hvis du går det, som vi jo på sidste webinar kaldte et skridt op eller ned ad karrierestigen, altså definitionen på, hvad betyder det at være gå et skridt op eller ned ad karrierestigen. Den lavede vi i hvert fald sidste gang til, at det er at gå efter det, der motiverer dig og det, der driver dig, frem for at det, hvad kan man sige, Folkedomstolen mener i forhold til, at hvis man går fra at være chef til at være medarbejder, jamen, så er det et skridt ned ad stigen. Nej, det er det ikke. Det er et skridt op ad stigen, hvis det er det, der motiverer dig. Og så gør det klart, hvad det er, du gerne vil. Og hvis du tager det, som hedder, nu går du fra medarbejder, fra leder til at være medarbejder, så få det begrundet klart og tydeligt i det materiale, du fremsender på stillingsopslaget, at det her, det er faktisk oprigtigt ment. Det er ikke en nødløsning. Det er ikke en pause for, at jeg venter på det næste gode job, det kommer. Det er meget, meget vigtigt. Hvis du går fra at være medarbejder og vil gerne være chef, så vil rigtig mange virksomheder vil jo egentlig gerne have en, der har prøvet at være chef før. Hvis du står i en situation, det har du ikke prøvet, jamen så få igen begrunde, hvilke kompetencer det er, du besidder for, at du uden problemer kan gå ind i den chefrolle, som det måtte være. Ja. Vi har fået et spørgsmål, Flemming, fra Michael, der spørger, hvad hvis man er begge ting, specialist med kompetencer, der kan bruges i mange brancher? Det rimer også lige frem. Skal vi lige se her. Jamen,
igen være målrettet på den konkrete ansøgning, du sender, om det er det ene eller det andet, du jagter. Hvis det er på din LinkedIn-profil, jamen, så er den sådan lidt anderledes, fordi det er jo lidt det med at både blæse og have mel i munden, eller vil for mange ting ad gangen. Det skal man selvfølgelig passe lidt på med. Nu behøver det ene jo ikke udelukke det andet, at man kan reelt gøre begge dele. Det kommer jo an på, hvilken virksomhed man skal ind i, og hvilken rolle man skal ind i. Men jeg synes, det er vigtigt, at du, hvis du sender en ansøgning, så er du specifik på, at det er det her, jeg vil. Og så skal det selvfølgelig helst ikke sjakke for meget rundt, fordi så tror jeg, du går på kompromis med din egen motivation. Så hvis du den ene dag, hvis du i løbet af en uge sender to ansøgninger, den ene vej, så er jeg bange for, at det kommer til at afspejle sig i den måde, du fremstår på, også til, måske ikke nødvendigvis til jobsamtalen, men når du så kommer i gang med stillingen, skal du i hvert fald passe på, at du holder fast i det, du har gået ind i, også, og det med hjertet. Ja, man kan sige, Flemming, det er i hvert fald vigtigt, at man i, det kan så være i jobafsnittet, det kan også være det motiverede CV, det kan være i følgebrevet til ansøgningen, at man bliver, hvis der er det der kan være sådan, at modtageren kan sige, ja, hvad er det personen vil, så skal det i hvert fald forklares relativt godt i jobafsnittet eller i beskrivelsen, hvorfor man tænker, at man kan passe ind på de her to hylder, selvom de måske sådan et borgerskriften kan være forskellige. Præcis. Ja. Tak for spørgsmålet, Michael. Hvis du skal have det uddybet yderligere, så skriv endelig, eller så håber jeg, at du fik svar på det. Vi fortsætter her, Flemming, med den her del her. Den sidste, der var på den her slide, den handlede så lidt omkring ambitionsniveau. Ja. Igen, det samme, at gør dig klart, hvor vil du gerne hen? Og hvis det er, at dit ambitionsniveau det rækker længere ud end den stilling, du søger, jamen så skal du forklare dem, at det her det er ikke kun et skridt på vejen, men det er også for dig en rigtig god proces. Og at du jo så, det kunne jo godt være, at du søger i en virksomhed, der har, hvor du siger, at det er en så stor en virksomhed, så der vil være udviklingspotentiale løbende. Jamen så kan man jo meget nemt udvikle sig i forskellige stillinger i store virksomheder. Det kan jo så godt være, at det kan udelukke, at du skal søge i en lille virksomhed. Det er så igen det her med at være målrettet. Så søger du ind i en virksomhed med 5 medarbejdere, så er det ikke sikkert, at du kan få opfyldt dit ambitionsniveau om konstant vækst, fordi der ikke er en stilling simpelthen at flytte dig rundt på. Det kan gøre, at virksomheden måske tænker, ej, ham kan vi ikke håndtere i længden. Mm. Hvor det er måske nemmere, hvis det er en virksomhed med ja, flere hundrede eller flere tusind ansatte. Der vil man se, hvis det er en rigtig person, så skal vi nok finde et udviklingsstilling til vedkommende. Ja, men igen, igen, der kan man sige, du har været inde på det lidt tidligere, for det der med, at man i hvert fald skal være bare skarp på at sige, at de skal kunne se talentet i dig, dine kompetencer, sådan at de, for de virksomheder, der har det, kan man sige, har nok ansatte til de her ting, til at de kan begynde at se, okay, vi kan jo tage ham ind her, eller hende ind i den der rolle, som måske udvikles, sådan at man bliver tydelig igen omkring kompetencer og talent. Ja. Der er et spørgsmål der, jeg tænker, hvis det, jeg vil bare gerne svare på det, men jeg kunne egentlig godt tænke mig, at vi lige tager et par bullpoints mere, fordi jeg tror, der kommer lige lidt mere, der måske underbygger det, jeg så kunne tænke mig at svare. Ja, vi tager lige spørgsmålet, Lotte, her om lidt. Flemming, inden vi lige fortsætter, så kunne jeg godt lige tænke mig at runde lidt af den her del af, også i hukom det her spørgsmål, Alex spørgsmål med, at der var en del, nummer to, mest voted ting på afstemningen, det var det her med, at man følte sig fravalgt på grund af alder, og der var også det her med, om der ikke var nok med passende kompetencer på. Jeg vil jo sige, at vi har talt om det her før, men for eksempel i det her med at føle sig fravalgt på grund af alder. Jeg tænker også lidt i det motiverede CV, så synes jeg, at man skal i hvert fald aldrig undervurdere, at alder, hvis ellers man har brugt livet nogenlunde fornuftigt, det giver jo nogle hakker i livsbæltet, og det synes jeg jo altid, at det er vigtigt, at man prøver at have med. Der kan også være nogle ting omkring ens livssituation. Hvis man er 53, så har man nok ikke, formodentlig ikke, 2 børn på 1 og 4 år med barns første sygedag og sådan nogle ting. Så tænk også sådan nogle ting ind i det, at der hedder, at hvis man nu har en eller anden ret god bagage erfaringsmæssigt sådan nogle ting, så kan det jo altså også bruges i forhold til den her del her. Ja, bestemt. Og jeg tror da også, at de fleste vil sige, at hvis man er i midt i 50'erne, så vil man jo have rigtig meget erfaring, men man vil nok også begynde at være nervøs for, om man nu, hvis jeg nu bliver afskediget, når jeg er 60 år, jamen, eller hvis jeg, hvis
kan jeg så komme i betragtning igen. Det betyder med andre ord, at jeg tror, at en person, der er i den alder, som jeg selv sidder i, hvor jeg vil måske klamre sig lidt mere til jobbet, gør lige 10 gram ekstra for at bevise, at jeg faktisk er den rigtige medarbejder. Og der er jo altså mindst 10 gode år i stadigvæk, og ansætter man en på 32, så tror jeg, det er et lucky punch, hvis man har et person i 10 år. Ja. Ja, det skal arbejdsgiverne altså også huske lidt på, og det er jo en af de opgaver, som vi også har som rekrutteringsfolk, at vi også husker på, at man er altså ikke nedslidt, fordi man har rundt de 50. Nej, altså man kan sige, hvis vi også lige kigger sådan lidt return on investment, at hvis man ender med bare at ansætte noget, hvor folk de er i en stilling i 2-3 år, så er de videre væk, jamen, så det koster jo også penge på den måde, så der kan jo også være en gevinst ved at indsætte noget, som der er måske lidt mere langsigtet perspektiv på. Præcis. Ja. Jamen, tak for input, Flemming. Vi kører videre med det næste slide set her. Spole lige her. Det handler lidt her, den første del, det var med svage sider, udfordringer og begrænsninger. Ja. Kan man ikke kommentere, Flemming, på de stærke sider? Jamen altså helt grundlæggende, så ser jeg det jo som en stærk side, at man kender sine svage sider. Fordi hvis man ved, og nu kalder vi det, nu hedder det svage sider, det kan hedde udfordringer, det kan hedde begrænsninger, så kært barn har mange navne. Men det er lidt spændende, når man sidder med jobsamtaler og kommer til punktet med styrker, så kommer det i lidt strøm. Der er man rigtig skarp, det har man øvet sig meget på, og det er rigtig godt, at man kender sine styrker. Mange bliver en lille smule, kan man sige, mere lang spytte, hvis man skal kalde det sådan, når man kommer til de svage sider, fordi hvad nu, hvis jeg kommer til at sige et eller andet, der ikke lige passer, og det vil jeg jo helst ikke udlevere mig selv. Det er altså en styrke, at man kender sine svagheder. Og svaghederne, jamen, det kan være, at man ikke er særlig god til detaljer, det kan være, at man ikke er særlig tålmodig, det kan være, at man gerne vil grave sig lidt ned i tingene, og dermed ikke blive afbrudt en hel masse gange. Det kan være sprogligt, det kan være nogle udfordringer, det kan være IT-mæssigt, man har nogle udfordringer. Det kan være en virksomhed, der konstant forandrer sig, og man er en lidt mere sådan traditionel. Der kan være rigtig mange ting. Det kan være store virksomheder, hvor man mange gange kommer ind i et større mængde rapportering, end det man måske synes er spændende. Men gør jeg klart, hvad det er, jeres svage sider er. Og det her, det er jo to ting, det her det gælder på. Den ene, det er jo, at det er selvfølgelig at kunne præsentere det, når man er så heldig, at man bliver inviteret til en jobsamtale. Men den anden del, det er at sige, jamen, de der jobopslag, man nu sidder og kigger på, det giver ikke mening, at jeg søger på den her, fordi der skal jeg arbejde med rigtig mange af de ting, jeg faktisk ikke er særlig god til, og der ikke rigtig motiverer mig. Og derfor så spilder jeg ind i min tid, og så kan man sidde og blive frustreret over, at det gav endnu et afslag. Der kunne man måske tage den tid i stedet for, og så prøve at grave sig lidt mere ned i et stillingsopslag, der passer lidt bedre, og bruge lidt mere tid på at søge dem ud i stedet for. Så jeg tror, det her med, at man gør sig klart, hvad man ikke er så god til, og hvis du trykker en gang mere live, så kommer styrkerne jo. Sige, hvad er det så, man er god til, og så prøve at bringe det i spil i stedet for. Og det gør man så ved, at man for det første så prøver at finde ud af, hvad skal jeg rent faktisk søge på. Mm. Og når man så har klarlagt sine styrker og sine svagheder, jamen, så kan man også meget bedre bruge det i de ansøgninger, man sender, og være målrettet, så man søger på det, der er relevant. Og når man er heldig at komme til jobsamtalen, så står man også skarpt, fordi man hurtigt og klart kan forklare, hvor er det, jeg har mine styrker, hvor har jeg mine udfordringer henne? Fordi der er jo ikke nogen, der er perfekte. Det findes altså ikke det perfekte menneske. Og det der stillingsopslag, der rummer, lad os sige, 10 ønsker, jamen virksomheden er mange gange tilfreds, hvis de får opfyldt en 6-7 stykker af dem. Så det er altså ikke nødvendigvis, at I skal opfylde samtlige 10 punkter på et stillingsopslag. Og hvis I ikke opfylder de sidste, jamen så skyd hårdt på de første af dem, og enten glide af på de sidste, eller måske der, det kan jo en anden mulighed, det er simpelthen at erkende, at sige, det her det er ikke min stærke side, men enten så kan du lære det, eller også så kan jeg arbejde med andre ting. Jeg vil også sige, Flemming, nogle gange, så skal man måske også, altså noget, der kan være en, altså det handler måske også lidt om at få det perspektiv på, at svage sider er jo ikke altid svage sider. Hvis man nu har været i en stilling, hvor virksomheden kvæg sine forretningsmodeller eller måder at gå til tingene på, har haft sådan lidt, nu finder jeg bare på noget, det har været sådan et halvtravlt, der er meget højt tempo, og vi skal altså bare få noget på hånden, Flemming. Og man så har et gen, der handler rigtig meget om kvalitetsniveau, hvor man på den pågældende arbejdsplads måske bliver opfattet som en Flemming, altså for nu kan der så sidde og bruge 2 timer mere på det. Det kan jo godt være, at det har været noget, som bliver opfattet som en svaghed, at man havde for høj
kvalitetskrav til det, man laver. Men så handler det måske om netop at finde nogle stillinger, hvor at det er en styrke, at der skal være, altså hvis det nu var inden for et eller andet medicinalbranchen, operationer, whatever det må være, noget fly, et eller andet, hvor at der hjælper der altså ikke noget, at det er 97,5, der skal det være 100% i hvert fald, at man også lige prøver at se på, er der nogle stillinger, hvor min svage side rent faktisk kan ende med at blive til styrker? Præcis. Og det kan jo godt være, at det, du ser som svaghed, det ser jeg som styrke. Ja. Det er jo heller ikke nødvendigvis sådan. Man kan sige, hvis man ikke sådan helt lige er skarp på, hvor er det, man skal hen, jamen så er der jo altså en af de ting, som jeg altid bruger i ansættelser og i karriererådgivning, det er jo personlighedstest. Og der bliver man altså lidt skarpere på, hvor har jeg mine udfordringer henne, hvad er jeg stærk på. Og har man sådan en som baggrund, jamen så er det jo ikke kun, at man, hvis virksomheden sidder og beder dig om at uddybe, hvilket de jo mange gange vil gøre, jamen så har du også et baggrund for at uddybe det og kan sige, jamen det er sådan og sådan, og det kommer til udtryk der og der. Så er det jo ikke sikkert, at den svage side rent faktisk er en svag side, fordi det er ikke et issue i en virksomhed. Det handler jo også om nogle gange som en del af samtalen at få en dialog om, at man er bevidst om at sige, det her, det ser jeg som et stærkt talent ved mig selv, det her, det vil jeg ikke mene, at I skal sætte mig til at lave, fordi det er ikke, der får I som ikke, det er ikke der, I får mest værdi for pengene. Jeg er rigtig stærk på de her ting, så man får den der dialog også som en del af interviewet. Ja, og jeg tror, at langt de fleste, der sidder på, kan vi sige, på min side af bordet, og skal være med til at ansætte, sætter pris på ærlighed og selverkendelse. Ja. Så tænk meget det her med styrker og svagheder, og få det defineret, for overvejet, om det rent faktisk er en svaghed, når det kommer et stykke. Og så klart, nu blander jeg lige LinkedIn ind i et øjeblik, at igen, når jeg nu tænker det her med omafsnittet, at det kan være en god idé lige at huske at tilføje det. Der vil jeg nok, jeg ved ikke, hvad du tænker, Flemming, der tænker jeg lidt, at brug de der 2600 tegn, man har til at få fremhævet de gode sider, og hvad hedder det, styrkerne, så kan man altid i høj grad, når man bliver stået og spurgt, hvad er dine svage sider til en jobsamtale, tage den der. Den synes jeg nu ikke, man skal nødvendigvis udstille i omafsnittet. Det ved ikke, hvad du tænker, Flemming. Nej, det, der er jo ingen grund til at tage den del med. Den kan man tage, når man bliver spurgt om det. Ja, men som Flemming sagde, det er i hvert fald en god idé at være afklaret på det her inden. Det er også et af Flemmings mange tips, det her med, måske skal du have lavet et stykke papir, som du har med, så udover du har dit CV med og din ansøgning med, så sørg for måske også lige have et, så der er nogle detaljer med på, hvor det er, du synes, du har dine styrker, og hvor det er, du har nogle udviklingsområder, og på den måde også kan vise den, du går til interview ved, at du er forberedt. Ja. Vi fortsætter lige lidt, Flemming, inden vi går over til flere spørgsmål her. Ja. Vi har lidt mere omkring kultur. Ja, altså hvilken kultur trives du bedst i? Det er absolut også... lige slukke den der, yes. Der er jo bare mange forskellige virksomhedskulturer, og hvad er det, man lægger vægt på? Altså er det den der, sådan, der er meget berømte frihed under ansvar? Er det den, hvor at det er en hel masse unge mennesker? Er det der, hvor det er en lidt mere seniorkultur? Hvad er værdisættet i virksomhederne? Gå ind og kig, det er rigtig mange virksomheder, de fortæller rent faktisk, hvad de lægger vægt på. Jeg har slået en stilling op her i dag, hvor at det er et krav, at man arbejder efter værdierne. Det vil det som udgangspunkt altid være, men her lægger man altså så meget vægt på det, at vi skriver det stille i stillingsopslaget også. Det vil sige, at vi er nødt til at bede folk om at gå ind og forholde sig til det værdisæt, virksomheden har. Og så kig på, kan jeg 100% identificere mig med det her, med det her værdier? For ellers giver det ikke mening at søge. Så kig den der kultur, læs om virksomheden, find ud af, trives du her? Og nu er vi også ikke inde i, at man er til samtale, nu er vi inde i, at man skal finde ud af, om jeg overhovedet skal sende ansøgningen. Ja. Til den her, på den her stilling her. Og den næste, lidt det samme også, altså hvilken størrelse organisation trives du bedst i? Skal man i en stor eller en lille organisation, hvor er det, at hvis man er en specialist, og vil gerne grave sig lidt ned, jamen det kan man måske bedre gøre i en stor organisation, i en lille organisation, der bliver man, der står der mange gange i stillingsopslag i den her standardtekst, at i øvrigt forventer vi, at du deltager i øvrige opgaver, og så har man fået lukket den sådan godt og grundigt af, at så bliver du nødt til at acceptere, at du skal være med i lidt af hvert. Altså det er også igen, gå ind og kigge på, hvor trives du bedst henne, og hvilket niveau i organisationen trives du bedst på. Jamen, det er lidt det samme igen. Skal du ind og være med som på beslutningstagerniveau, er det egentlig ligegyldigt, om der er fire chefer ovenover dig?
er det ligegyldigt, hvorhen du sidder, hvis du vil arbejde som specialist, altså, så gør det ikke så meget. Så må de egentlig, kan vi sige den groft sagt, beslutte, hvad de vil i resten af organisationen, bare jeg kan få lov at arbejde med det, jeg gerne vil. Så altså igen, gør sig klart, hvor vil man gerne være. Jeg kan også lige supplere den sammenhæng, Flemming, at jeg tænker også lidt over, den kommer egentlig også lidt her i den næste, det her med dansk-udlandsk, det jeg lige ville kommentere, det var sådan noget med, jeg har selv været i HP på et tidspunkt, og min chef sad i Norge, og vi havde masser af medarbejdere, der en eller anden sted refererede ud af landet, og det kunne sagtens fungere, men jeg kunne også godt se, at der var altså nogle typer, som jo endte med at blive lidt overrasket over det der med, at så skulle de fjernmotiveres, at det skal du nok også gøre dig nogle tanker om, at hører du til mennesker, der får meget energi i at have en chef, der kan spare med dig, spille bold med dig, spille dig bedre i form af, og nu ved jeg godt, at vi ikke kan møde så meget her i de her tider, men det kommer forhåbentlig til igen. Eller er det fint nok, at du har en chef, der sidder i Bruxelles, og du er på video med 3 gange om ugen? Altså tænk også over sådan nogle motivationsmæssige faktorer, for det gør altså, det kan gøre en kæmpe forskel. Præcis. Og så den næste, hvis du lige træder en gang mere. Ja. Altså, kan man sige, hele ejerstrukturen i virksomheden har også for mange rigtig meget at sige. Hvis vi tager den aller sidste, der står nede kapitalfondsejet, jamen er det en kapitalfondsejet, så er det jo nærmest en ikke nedskreven sandhed, at en kapitalfondsejet virksomhed, den bliver solgt sådan cirka efter en 6-7 år. Og så kommer den nye ejer ind, og de har en tendens til at ryste posen, så den går der grundigt. Så er det den type organisation, man kan lide at være i. Kan man lide at være i et familieejet virksomhed, hvor at familien er virkelig frontfigurerne? Skal det være en lidt mere traditionel privatejet virksomhed med flere aktionærer? Det kan være, om det er børsnoteret eller ikke, det er børsnoteret, sådan set ligegyldigt. Så hvor trives man bedst? Er det det med det danske, det udenlandske ejerskab, hvor at det udenlandske ejerskab jo er, ofte sker det, at der er nogle kulturer, nogle ting, man gør i det pågældende land, og dem skal man så også affinde sig med i Danmark. Jeg har prøvet lidt af hvert, og jeg har synes, der er fordele og ulemper ved hver enkelt sted. Men det er noget, der er vigtigt for jer at gøre op. Hvis vi tager alle de her, nu har vi nævnt sådan en hel masse bullet points her. Hvis man så prøver at sådan lige sige, ud af hvor jeg skal være henne, så kunne, der kan man lave det på mange forskellige måder. Det kunne være, at det var en idé, at I prøvede at kigge jeres, sådan tænke jeres CV godt og grundigt igennem og sige, jamen nu har jeg været, nu tager vi 5 forskellige stillinger, måske igen med de sidste 25 år, og så prøve at lave en sådan form for plus-minus liste. Hvad var godt i stilling 1? Og det var i forhold til nogle af de punkter, vi har været igennem. Hvad var godt i stilling 2? Og så videre. Og så kunne det, og lige sådan den negative del, hvor mistede I energi? Hvor fik I ikke den motivation, fik lov at lave de ting, I gerne ville? Og så prøve at sammenligne det. Og der kunne godt være en chance for, at I så ville finde ud af, at plusserne, de kom måske fra en bestemt type virksomhed, og det kan være den der, det kan være den kapitalfondsejede, det kan være den store kapitalfondsejede, eller minuserne, de kommer i den lille familieejede virksomhed, hvor I måske ikke fik lov at arbejde med hele den faglighed, I kan, eller ikke fik lov at arbejde med ledelsen. Men altså kort sagt, prøv at reflektere over de stillinger, I har siddet i, plus og minus med hver enkelt stilling, prøv at se, om der er nogle sammenhænge, og så måske på den måde blive endnu skarpere på at sige, jamen det er måske her, jeg trives allerbedst. Hvis I har gjort det klart, jamen så punkt 1, så kan I søge specifikt efter den type stillinger, og så selvfølgelig håbe på, at der er nogle af de stillinger, det er så det næste. Og når I så sender en ansøgning på stillingen, jamen så kan I også motivere, at kvæg min erfaring har jeg sådan og sådan og sådan. Der er en vis chance for, at I så bliver inviteret til en samtale, og når I sidder til samtalen, jamen, så er I skarpe på, at det er skrevet, det er faktisk også det, du siger, og det er begrundet sådan og sådan i den der lille, kan vi kalde det, lille research, lille øvelse, jeg har lavet for mig selv. Og så brug også den her viden til, nu får vi det meget til at lyde, at det, nogle gange så kan jeg godt høre, når vi snakker om, man skal til samtaler og sådan noget ting, at så kan det hurtigt altid handle om arbejdsgiveren, den her potentielle arbejdsgiver, at vi have dig eller ej. Du skal jo også bruge det her til, at du, det kan jo godt være, at man ser et jobopslag, som på papiret lyder spændende, og virksomheden lyder spændende, men når man så kommer til samtalen, man har den her plus-minus-liste med, og man så spørger ind til nogle af de her opgaver, mængden af den, omfanget af den, at man så undervejs finder frem til, at det her, det smager simpelthen for meget af minus-opgaver og for lidt af plus-opgaver, at du skal jo også bruge det til, at det kan være legitimt for dig at sige nej tak. Så der er 2 parter, der skal sige ja til hinanden. Så det kan også være okay at sige, det her tror jeg simpelthen, det lyder som om mængden af de her ting, det fylder for meget.
så man får den der ærlighed på begge sider af bordet i samtalen. Lige præcis, og jeg starter stort set alle samtaler med at sige, at det her det er en gensidig proces. Altså, det er jo ikke kun et spørgsmål om, at jeg på vegne af en virksomhed skal finde en ny medarbejder. Du skal også finde en ny arbejdsgiver, og det skal føles rigtigt. Det er både hjerte og hjerne og mave, der, fornemmelsen, der skal være med her. Og det er altså nemmest, når man har gjort sig ordentligt klart, hvad det er, man er på jagt efter, ja. Og hvor man er stærk. Ja. Vi skal begynde at tage nogle spørgsmål, Flemming. Yes. Skal vi lige gå helt tilbage til, nu skal jeg se her, nu kan jeg ikke vise den igen, men jeg kan læse den højt i hvert fald, for jeg kom til at trykke en gang for hurtigt, men det var Lotte, der stillede det her spørgsmål. Hun skrev, jeg har været lidt inde på det, men hvis man nu kommer i den situation, hvor man jævnført jobcenter skal søge 2 jobs om ugen, hvordan får man så overbevist arbejdsgiver op, at man virkelig vil det job, og det ikke blot er en standardansøgning? Ja, i forhold til det med, at de søger de 2 jobs om ugen, jamen så må du desværre acceptere, at det er vilkårene, men så skal vi sige spilde ansøgningen til noget, der slet ikke er interessant, og så bruge krudtet på den, hvor du virkelig vil det her job. Og hvis det er, at det fornemmer lidt af det, du ikke skriver, men måske tænker, det er, at du måske føler, at du kan være en overkvalificeret til en stilling, og at jeg vil gerne den her stilling her, jamen så må du begrunde, at ja, jeg er bevidst om, at jeg har den og den uddannelse, den og den baggrund, ja, at jeg har siddet som leder for 15 medarbejdere, og nu søger jeg en stilling uden ledelsesansvar, men jeg motiveres faktisk af at få lov til at dykke ned i nogle ting, være specialisten, være den faglige specialist, være den go-to-person, som man tager fat i. Jeg motiveres ikke af at holde mus-samtaler og tage stilling til, hvem der skal holde ferie, hvornår osv. Altså, få det forklaret, hvad det er, der motiverer dig. Fordi hvis jeg bare kigger, hvis ikke der står noget om det, så er det jo nærliggende, at arbejdsgiver vil tænke, at hun er nok alligevel overkvalificeret. Det er nok bare, fordi hun nu har været ledig i x måneder, at hun søger det her. Så det er rigtig vigtigt at være skarp der, og det er den der, som vi brugte lidt tid sidste gang på webinaret om det her med et skridt op eller ned ad stigen. Ja. Og få det begrundet her, at for dig er det her et skridt op ad stigen og gå væk fra ledelse til at være specialist, hvis det er det. Nu ved jeg ikke, hvad din baggrund er, men hvis det er det, der er tilfældet, for eksempel, hvilket det måske kunne være, jamen så får det begrundet, at det faktisk for dig er et skridt op ad stigen og får lov til at arbejde med det, du brænder for. Jeg så før lige, fordi jeg hører lidt forskellige holdninger fra det der med, også der er faktisk nogen, der har skrevet til mig omkring det der med, hvor mange job man skal søge som jobsøgende. Nu gik jeg lige ind og googlede, der står her, at man skal søge. Du skal som minimum søge 1-2 job om ugen, så du har søgt mindst 6 job, når du ser 4 uger tilbage. Så, okay. Så måske er der nogen af jer, der, når I snakker med jobcentret, lige skal udfordre dem lidt på. Ikke fordi, det er jo stadigvæk, altså forskellen er jo, om det er 6 eller 8 job, det skal være 2 om ugen. Så man udfordrer dem lige sådan, at man selvfølgelig bruger kodet på det, der er relevant at søge på. Ja, jeg tror også, de forskellige konsulenter rundt omkring i jobhusene, de ser måske sådan lidt forskelligt på den regel. Jeg tror også, der har været en opblødning her i coronaperioden. Ja. Så har vi et spørgsmål her fra Christina, der spørger, hvad når man har mange års erfaring, men oplever, at man bliver valgt fra, på grund af, at man ikke har den relevante uddannelse? Ja, du kommer selvfølgelig an på, hvilke fagområder man er indenfor, fordi hvis... Men ellers må du prøve at begrunde, at den praktiske erfaring, den så rigeligt udligner det manglende eksamensbevis. Og så begrunde, hvordan den gør det. Fordi man kan sige, har man taget en uddannelse i 89, så er det jo ikke sikkert, at den er specielt relevant længere i dag, men den opfylder et formelt krav måske om en virksomheds krav om en uddannelse. Så den må du jo prøve, som du bedst kan, at tale, skrive dig ud af og sige, jamen, nej, jeg har ikke den uddannelsesmæssige erfaring, men jeg kan løse opgaven, fordi jeg har gjort det før, og forklare, hvordan du har løst det før. Ja. Og så kan man sige, nu blander jeg lige en ting ind i det i forhold til at lave det, jeg kalder for B- og målrettede anbefalinger. Hvis du nu har besiddet dit job, hvor du rent faktisk har lavet de her opgaver, og du har udført rollen, selvom du ikke har haft den her på papiret relevante uddannelse, så kunne det jo være, at man netop skulle bede den tidligere chef om at lave en udtalelse eller en anbefaling, som netop tager det her som udgangspunkt, sådan at du får en tidlig arbejdsgivers ord på, at det her det er altså noget af det, du har siddet med. Hmm. Så man på den måde laver det, jeg kalder for målrettede anbefalinger. Præcis. Ja.
Godt, jamen vi går videre til næste spørgsmål. Nu skal vi se her. Jeg ved ikke mere, om det er et spørgsmål eller en kommentar fra Charlotte her, hvor hun skriver, jeg ringer altid til kontaktpersoner og beder ham om at oversætte det, der står i ansøgningen til hverdagen i virksomheden, og hvad der skal til for at blive en succes. Ja, det er en god idé. Jeg vil sige, at når I ringer, uanset om I ringer til rekrutteringsfirmaer eller virksomheder, så det værste spørgsmål, I kan stille, det er, kan du fortælle lidt mere om stillingen? Ja. Så kan man godt blive en lille smule træt, fordi det virker jo ikke sådan, som om, at det er specielt målrettet. Nej, spørg i stedet for, du skriver sådan og sådan og sådan, kan du uddybe, hvad der ligger i det, for eksempel. Altså få, at det er det her, du vil, men ved dermed, kan du fortælle lidt mere om stillingen, jamen, hvad er det, du ikke har læst, og hvad er det, du mener, jamen, der mangler at stå i opslaget. Vær specifik på, hvad du gerne vil spørge om, og er man det, så er det fuldt legalt og ringe, så er der ingen problemer i det. Jeg tror, det her med mange tænker, at jeg ringer lige, fordi så kan han nok huske mig. Det er, lad være med at have den i tankerne, fordi rigtig mange virksomheder, de sidder med mange stillinger og kan ikke, måske ikke huske hver enkelt af dem, så det er nødvendigt at være målrettet det du ringer om. Du kan gøre mere skade end gavn næsten ved at ringe, vil jeg sige. Hvis ikke du er målrettet. Ja. Hvis jeg nu lige, Flemming, blander Christinas spørgsmål ind i det igen, hvad så tænker du der, hvis man kunne man give en arbejdsgiver, en potentiel arbejdsgiver, hvor de beder de specifikke på den her uddannelse, kunne det være en del af sådan en opkald for at få afklaret, om det er et no-go, eller om praktisk erfaring kan gøre det ud for det? Det synes jeg da i høj grad. Fordi hvis det er, at 100% der skal være, man skal være maskiningeniør og ikke maskinetekniker, jamen så er det da i høj grad relevant, at man spørger. Så det kan man lige så godt få afklaret, så man ikke bruger tiden forkert. Det tager 5 minutter at ringe op og få det spurgt om det. Men til gengæld, hvis du er, siger, at du er maskinetekniker, de beder om maskiningeniør, jamen så må du begrunde, hvorfor at den uddannelse maskinetekniker kombineret med den baggrund, du har, den er mindst lige så god som et eksamensbevis fra en nyuddannet på en maskiningeniør. Ja. Godt. Vi har fået et spørgsmål her fra Hanne, der skriver, jeg er 61 år og skriver i ansøgningen, at jeg har mindst 6 gode år tilbage på arbejdsmarkedet. Er det godt eller skidt? Jamen, det synes jeg da er udmærket. Og skulle du nu være i en situation, hvor du ikke har indbetalt til efterlønsordningen, så kunne det jo være yderligere en motivation, fordi så ved man, at man mindre, at du har fået sparet godt op, jamen, så bliver du hængende til 67, hvad pensionsalderen nu er for dit vedkommende. Til gengæld, hvis du har indbetalt til efterlønnen, jamen, så kunne det jo være, at du allerede kan gå som 63-årig. Så er du nu i en situation, hvor du ikke har indbetalt, jamen, så tror jeg faktisk, at jeg vil skrive det. Fordi ja. Det understøtter bare, at jeg faktisk har de her 6 år tilbage. Ja. Og så igen fremhæve det der med, som jeg siger, de mange år i hakker i livsbæltet, god baggrund, erfaring, ro. Man har nogle ting, man kan bære med sig ind i sin job, og det kan arbejdsgiveren have glæde af i mange, mange år. Ja. Ja. Så har vi et spørgsmål fra Anja, der spørger, hvordan får man synonymerne for forskellige stillinger, eventuelt hvorfor virksomheden bruger den betegnelse? Med udgangspunkt i mig selv, så hed mit job først varemodtagelsen, og til sidst supply chain, men opgaven var det samme. Ja. Og der er ikke så mange jeg vil sige, løsninger på det andet end at kigge jobannoncer igennem, kigge alle mulige stillingsopslag igennem, søge på LinkedIn fuldstændig, ligesom hvis I skal søge og købe et eller andet på nettet, jamen, så kan det ikke også hedde lidt forskelligt. Og søgemaskinerne, de er jo ikke bedre end det input, de får. Nej. Der er ikke sådan en eller anden vidunderformel for, hvordan man gør det, udover at man søger på nettet og prøve at kigge at det, man selv. Du skal jo ikke kunne samtlige titler i hele Danmark, du skal jo kunne dem, der er relevante i forhold til dig selv, til det, du selv vil. Og der må du så bruge lidt krudt på og søge det igen. Og så kan man sige omkring, hvad de tænker, hvad de har i forslag. Ja, og så tænker jeg også lidt, Anja, at i den sammenhæng, nu viser jeg bare lige screenshotet her, hvis jeg skulle, vil den gøre det? Nå, det er jo mærkeligt, den viser. Nå, øjeblik. Det er fordi, den blev forvirret over, at der er 2 billeder. Sådan her. At igen tænke at som Flemming han sagde, et rigtig godt tip, det er, kig nu de her stillingsbeskrivelser igennem. Vær lidt generelt nysgerrig inden for dit område. Også selvom der er nogen, hvor du sidder og tænker, okay, den der, det er Aarhus, den kan jeg jo slet ikke søge, eller sådan nogle ting. Men det er bare egentlig for lidt at finde de nøgleord,
som de bruger, fordi udover at det er en god idé, at de går igen i forhold til dine ansøgninger, de ord, du bruger der, og dit CV, så er det jo rigtig godt, at du også tuner og optimerer din LinkedIn-profil, sådan at den indeholder de her forskellige ord. Så hele tiden tænk i, at grunden til, at du leder efter de ord, det er dels for et, du kan søge efter de her pågældende stillinger, og to, du kan blive søgt efter, hvis du sørger for, at din del af din professionelle overskrift, din omtekst, dine kompetencer, din baggrund her, altså at de her ting så vidt muligt også indeholder mange af de her nøgleord. Ja. Så har vi et spørgsmål fra Lotte. Hun skriver her, nu nævner I tester, der er også test på almindelige talforståelse, diagramanalyser med videre, som ofte er på tid. Hvor høj vil I vægte disse test i den samlede vurdering af en kandidat? Jeg vil sige helt grundlæggende, så skal vi sige, der er jo to typer test. Der er jo den, der hedder personlighedstesten, som yderst sjældent er på tid. Der er nok nogen, der er det, men den går jeg mere på, at der er nogle udtryk, man skal tage stilling til. I den test, jeg bruger, der er der 240 udsagn. Dem tager man stilling til på en skala fra meget enig til meget uenig. Der er 5 svarmuligheder, og der svarer man kun den. Andre typer test, der har man to ord eller to sætninger op mod hinanden og siger, den her passer bedst, og den her passer dårligst på mig. Det kan være lidt, sådan, lidt hårdt at blive sat ud for to ting, man faktisk ikke rigtig passer til en selv. Nogle af dem, men man skal tage stilling til den. Det er den ene type, det er selve personlighedstesten. Den anden type, som du nævner her, det er det, der sådan populært kaldes intelligenstest, eller test på en færdighedstest. Mm. Det er rigtigt, den er på tid, og den går jo typisk på, at man tager stilling til, det kan være to, det kan være nogle ordpar, træ og skov, og så skal man finde nogle andre ord, der så passer til hinanden. Der kommer så et, og så skal man finde ud af, hvilke af dem passer så. Det kan være ordpar eller talpar og så videre. Det er den anden type. Den type test, det er den bliver brugt en gang imellem hos mig. Jeg bruger den ikke hver eneste gang. Det er op til virksomheden, om de ønsker den. Vi kigger, men nogle gange så er det der med, at som virksomheden siger, vi skal lige finde ud af, om der sidder godt hoved på personen. Og det kan man så til langt hen ad vejen kigge i hvert fald, hvor har man sine analytiske evner. Men personlighedstesten, den har jeg altid med. Jeg kan vel sige, Flemming, det kommer jo også lidt an på jobbet. Det er klart, hvis man søger et eller andet job som oversætter, så kan det jo godt være arbejdsgiveren som en del af ansættelses samtalen laver en test på at sige, her er der en decideret tekst. Vær sød at oversætte den på et eller andet begrænset antal tid, for simpelthen at finde ud af, når du nu siger, at du har haft 7 år på Oxford University og boet 3 år i England og kan læse, passer det så også i forhold til at rent faktisk kunne løse de her opgaver, så det kommer lidt an på det. Men lidt tilbage til spørgsmålet, Flemming, altså det der med, hvor meget det vægter. Det kan jeg ikke sætte på. Altså, det er klart, hvis virksomheden siger, at de skal have en, der er analytisk stærk på tal, og man bonger ud og viser, at der er lang vej til målet, jamen så kommer man jo ikke i spil. Fordi så er det fra virksomhedens side et så ultimativt krav. Mm. Ja. Så det kommer nok lidt an, Lotte, på hvilke stiller, hvilke funktion, hvilken baggrund man bærer med sig i den her sammenhæng. Så er dit spørgsmål, er der noget, man kan gøre, hvis læseren af min ansøgning ikke kan se værdien af at omsætte en erfaring, som er lidt op i alderen? Jamen, der må du så igen prøve at begrunde, at ja, din alder den har givet dig de og de ting med i bagagen, og måske være helt konkret og sige, jamen, du har faktisk haft succes med at løse de og de opgaver, og derfor kan du gøre det igen. Altså sådan, i den udstrækning, du må i forhold til fortrolighed over for tidlige arbejdsgiver, jamen så må vi altså gerne prale en lille smule. Vi må gerne fortælle, hvad vi er gode til. Vi må gerne fortælle succeshistorierne. Og tage dem frem og sige, jamen jeg har løst det før, jeg kan gøre det igen. Mm. Det er ikke afgørende, om jeg nu er 58 eller 28. Tværtimod, det er måske nemmere for mig at løse den, fordi jeg er 58 eller 28, hvis det er det der tilfælde, ikke? Jo, så tage, måske også lidt tænke i, det kan både være noget med noget uddannelse, det kan være nogle bestemte arbejdspladser, det kan være nogle bestemte projekter, som har været med til at forme dig og give dig en baggrund, styrke nogle værdier, nogle holdninger, nogle metodikker, jamen så sørg for, at de her de bliver medtaget, hvis det er relevant. Jeg plejer altid selv at sige, hvis snakken kommer på det, at nu er jeg 53,
Jeg er oprindelig uddannet over i Bilka, over i Tilst ved Aarhus. Og de der tre år, jeg var i Tilst, to år som i lærer og et år efterfølgende som områdeansvarlig for noget, jamen det har formet hele min kommercielle baggrund. Den vil jeg altid søge tilbage på. Hvis jeg så skulle søge et stilling, hvor der kunne jeg finde på at fremhæve nogle af de der ting. Hvis jeg skulle ind i en virksomhed, hvor den er lidt opstartsorienteret, så ville jeg sørge for at fortælle, at jeg var med til at starte virksomhed X op i 1997, og der brugte den og den ballast. Altså tag nogle nedslagsområder, hvor du siger, det her det har virkelig været med til at forme nogle af de ting, som gør dig til en meget, meget stærk kapacitet. Men jeg tror lidt ligesom Flemming han siger, det handler simpelthen om at få sat ord på det i det. Og det kan være en god idé i forhold til, nu peger jeg over på LinkedIn-skærmen, det kan være i forhold til ansøgning, men alene det, at man også lige får gjort sig tankerne, der hedder, hvis man nu kom til samtalen, at det er noget, man virkelig har forberedt sig på, så det står meget skarpt i det der, og det er ikke sådan noget, ja, det skal jeg lige tænke lidt over. Altså, det skal netop være meget klart med de her ting her. Leif, lige sådan formelt, så vi nærmer os jo klokken to, og hvis der er nogen, der skal af klokken to her, så... Jamen, det kan godt lige sige det. Lad os lige runde af på den måde, vi plejer på, og det er jo lidt at sige, i respekt for dem, der netop skal gå her klokken to, så vi runder vi altid lige af med at sige, at hvis I ellers synes, det var spændende med de her ting, som Flemming og jeg, vi har snakket om, jamen så for det første, kom meget gerne igen. Flemming og jeg holder jo det her webinar en gang om måneden, og I er faktisk dem af jer, der er tilmeldt. I er faktisk også automatisk tilmeldt til det næste. Og husk, hvis man ikke kan deltage på dagen, så bliv ved med at opretholde jeres tilmelding, for så får I stadig tilsendt webinar replay efterfølgende. Eva og jeg laver også den her, der hedder 9 ting, der gør, du gør for at tiltrække drømmejobbet. Den kommer vi før også til at lave lidt temaagtigt, ligesom Flemming og jeg har gjort. Så det kører vi også. Og ellers så vil jeg jo sige, hop ind på soholtalingcompany.dk, ind på gratisviden, der ligger der masser af blogindlæg, artikler og den slags. I er også velkommen til at gå ind og følge os på vores virksomhedsside, hvor vi jo selvfølgelig poster omkring LinkedIn og soholtalingmetodikken. Og den sidste tip, jeg lige vil nævne i den her sammenhæng, det er jo at lytte til Soholtaling Radio. Der er masser af episoder omkring, hvordan man arbejder med LinkedIn, og hvordan man bruger det på en god og effektiv måde. Der er også nogle helt konkrete tips, hvordan bruger man hashtags og sådan nogle ting her. Flemming, hvad med dig? Ja, I er også meget velkommen til at følge Lund HR. Jeg har også en LinkedIn-side, og som jeg nævnte i starten, så i den her uge kommer der 3 nye stillinger op. Der er pæn gang i jobmarkedet, så jeg har set fra min stol. Og der kommer løbende stillinger op. Jeg prøver også at lægge lidt artikler og information op omkring jobsøgning og ledelse og karriere osv. Så det er meget velkommen til. Der ligger også... både på min LinkedIn-side og på min hjemmeside, som I kan se, så ligger der forskellige blogindlæg, og jeg har en CV-database, som I også er velkommen til at lægge ind i. Mange siger jo med CV-database, at man kan vide, om ikke det er bare at spille for galleriet. Det er det altså ikke. Det er ikke her hos mig i hvert fald. Der er det første, jeg går ind og kigger, når jeg får en stilling, det er at se, ligger der nogen allerede inde i CV-databasen, fordi så tager jeg selvfølgelig fat i dem. I kan også tilmelde jer en job igen, så I får besked, når der er noget, der er matchet de kriterier, I selv har sat op, og det er så lidt, eller det vi nu har talt om her før, at igen jeres egen kreativitet, der bestemmer, hvad I skal se, fordi det er jo lidt efter, hvad I kan man sige, I melder ind på, at I er gode til at have interesse for. Så meget gerne gå ind og følg på de sider, hvis I har lyst til det. Ja, jeg vil også lige, Flemming, nævne, at du har også lavet en... YouTube-kanal for ikke super lang tid siden, hvor du har lagt masser af tips og tricks ind, så hvordan kan du forberede dig til jobsamtale og sådan nogle ting. Så gå ind og søg efter Lund HR på YouTube også. Der ligger masser af gratis viden derinde fra Flemming. Og så vil jeg jo ellers bare lige runde af, inden vi starter fortsætter med spørgsmål, vil jeg bare sige tusind tak, fordi I lyttede med. Vi opfordrer altid, som I kan høre, der er ikke noget salg, der er ikke noget med, at vi prøver at sælge eller andet i det her. Det handler alene om at hjælpe jer til at blive endnu skarpere på at søge job. Så hvis I synes, at det var spændende, så spred budskabet til andre jobsøgende, fortæl det i jobcentret, fortæl det venner, familie og kollegaer. Vi kører dem en gang om måneden, vi kører det hele 2021, så hver eneste måned kommer der nye temaer, så spred gerne budskabet, hvis I har lyst til det i hvert fald. Så dem er der skal gå. Tusind tak, fordi I kiggede med. Vi håber, at I har lyst til at kigge med en anden gang, og så når I får replay-videoen, jamen så... spole frem til en time ind, så kan I allerede følge med igen og se resten af det, vi har talt om. Ja, også tak herfra til de af jer, der måtte stå af nu her, og de andre bliver endelig hængende. Vi svarer på de spørgsmål, der er, så vi tager den tid, der skal bruges til det. Ja, og der er masser af spørgsmål, det er super fedt.
Jamen, vi har et spørgsmål her, Flemming, fra, nu skal jeg lige se her, jeg skal lige finde den her, det var Christina. Så skriver Christina her, er der måske tid til at læse et langt kapitel under omafsnittet på LinkedIn? Jeg går ud fra, at det er Christina, hun mener, det er, om der overhovedet er nogen, der læser det, hvis det bliver for langt. Ja, men det får vi begge to kan svare på den, fordi svaret på den, det er jo nok som udgangspunkt, nej, det er der nok ikke. Men husk, at det omafsnit, det fungerer som en del af søgemaskinen LinkedIn. Så når vi sidder, når jeg sidder og skal søge efter kandidater, jamen hvis du har været skarp på at udfylde det omafsnit, så vil du også blive større chance for, at du bliver fundet i din søgning. Så det er nok bare sådan fra min stol på det. Og det synes jeg jo er, man kan sige, nej, der vil ikke være super mange, der læser. Der vil være nogle enkelte, der gør det, men du skal gøre det af søgningsmæssige årsager. Og jeg bruger altid, hvis jeg lige bare viser her, hvis jeg går ind og søger, fordi Google indekserer nemlig også jeres LinkedIn-profiler, så alene af den årsag, hvis jeg nu går ind og søger her på LinkedIn-ekspert, så udover der kommer noget frem her med vores landingsside til vores website, så kommer vi faktisk frem som nogle af de første her i søgningerne. Med det er nemlig LinkedIn-profilen, den indekserer. Så på den måde kan man sige, Christina, du skal gøre det primært, fordi at, for det første er det professionelt, det giver dig et godt indtryk, og så er det fordi, du kan blive søgt på den måde. Så det er i hvert fald i sig selv et rigtig godt argument for, hvorfor du skal sørge for, at omafsnittet er godt. Og det er helt klart bedre, hvis vi lige skal tale et tal, det er helt klart bedre med 1000 tegn end 200 tegn. Altså, man giver simpelthen LinkedIn mere og Google mere og indeksere på i den her sammenhæng. Man kan jo skrive op til 2600 tegn, og jeg synes da, at man skal udfylde det med så meget som muligt. Relevant. Så havde vi, jeg skal lige trykke færdig her på den der, så har vi Gitte, der spørger, har brug for et godt råd, når man har været ramt af stress i 2018, er det så go eller no go at tale og nævne om det i en jobsamtale? Skal samtale på onsdag? Altså hvis det medfører, at du har et hul på et år i dit, i dit CV, så skal du nok forvente, at arbejdsgiver vil spørge dig til, hvad har du lavet det år? Og der er ærlighed, det er altså nogle gange det, man for det første bedst kan huske, og det, man kommer længst med. Og så skal du selvfølgelig bare kunne begrunde der, at nu er du altså ud over den periode, og du er i fuld vigør, og det er jo så måske være de sidste to år, eller hvad tiden nu lige er. Så ja, ærlighed, det kommer man altså længst med. Ja, helt enkelt. Du kan jo ikke bare sidde og skrive det i din CV, tænker jeg ikke, men det er, man tager det frem, når du bliver spurgt om det, og være ærlig om det. Ja, god pointe. Så har vi, nu skal vi se her, spørgsmål her. Godt, hun skriver, at min fagforening siger minimum 2 skriftlige ansøgninger om ugen, og som sagt, det er jo nok lidt, hvad hedder det, forskelligt, om de opfatter det som det der med 4 på, eller 6 på 8 uger, eller hvad de nu gør, men må ikke, man ender ud med, at det alligevel er omkring de 2, uanset hvad. Hanne skriver også, at i Odense skal man skrive minimum 2 om ugen. Så det er nok sådan der. Så skriver Mette godt nok her, at minimum 2, 1 opslået, 1 uge for dig er okay. Men tjek okay. Selv med jeres. Altså få lavet en forventningsafstemning med det lokale jobcenter, så I ikke kommer i klemme på den der front der. Så skriver Hanne her, eller spørger, er det vigtigt at bruge de samme ord og adjektiver i stillingsannoncen, eller kan man godt vælge synonymer for ikke at blive valgt fra, og skal det begrundes for eksempel proaktivt, skal det begrundes med eksempler? Ja, det jeg synes jeg, det bestemt skal, fordi det flyver jo om med positive ord på styrkesiden, som jeg sagde før, så begrund det nu lige, altså hvad betyder det for dig at være proaktiv? Hvis det er, at virksomheden har skrevet, at du skal være proaktiv, jamen så skriv, at du er proaktiv, og du begrunder det med det og det. Altså sådan, du kommer ind på årsagen til det. I generelt så er det jo sådan, man kan sige mange af de ord her, hvis man kunne sige ikke foran, og så tænker man, så vil man bestemt ikke bruge det ord, så giver det ikke det helt store mening. Altså, jeg er ikke målrettet nok. Så de der ord der, hvor man, hvis man sætter ikke foran, så giver det den modsatte virkning, så har de måske ikke helt den samme værdi, men i hvert fald ikke, medmindre de så bliver begrundet.
Nej, og i den sammenhæng, du behøver ikke at skifte billede, Flemming. Det er bare lige for at vise hurtigt, at jeg ser altså også nogen, hvor de så i de 120, undskyld, 220 karakterer, vi har til den professionelle overskrift, der er de cirka 70-80 af dem. Det er de første, der bliver vist, når man laver en søgning. Det er de vigtigste. Altså der kan man sige, at de her generiske, altså omstillingsparat, proaktiv, fleksibel og sådan nogle ting. Det er jo lige før, at jeg tænker, at det er næsten standard, at de fleste arbejdsgiver, det forventer de altså, man er. Ja, det er en forudsætning. Hvad for? Ja, det er en forudsætning. Det er en forudsætning. Men derfor kan det godt være, at hvis man synes, man har et ekstra talent, når det gælder proaktivitet eller fleksibilitet og sådan nogle ting, så kan man jo skrive det ned i sit omafsnit, hvor vi har 2600 tegn, og så sige, at man på den måde sætter nogle flere ord på det, og så håber på, at de læser det. Men de generiske, altså jeg tænker, det er jo meget mere fagordene, uddannelsen, baggrundene, titlerne, der kan også være noget geografi i det, som man sørger for at få med at høre op i det. De generiske karaktertræk, dem tror jeg, de fleste forventer, de er på plads. Præcis. Ja. Så spørger Flemming, ja, det passer ikke, giver han spørger til Flemming, han synes, det kunne være interessant at høre, hvor stor en del af, procentdel af de Flemming inviterer til samtale, der har haft ringet til ham, inden de sendte ham en ansøgning. Det har jeg ikke tal på, men det er ikke et tal i højt tal, men jeg har ikke noget statistik på det. Det er ikke specielt højt. Jeg tror, der er en lidt sådan, hvis jeg skal lave min egen lille lommestatistik, og det er ikke videnskabeligt begrundet på nogen måde, så er der nok, at hvis det er salgsstillinger, så er der større tendens til, at man ringer som sælger, fordi man er vant til at være aktiv på telefonen, end hvis det er en lidt mere intern funktion. Det kan være økonomi, det kan være teknik. Der er færre, der ringer, tror jeg, sådan procentvis. Ja. Men ring, hvis I har noget rigtig godt at spørge om, noget, der kan begrunde, hvorfor, altså uddybe noget af det, der står der i, der gør, at enten om I skal formulere på den ene eller anden måde, eller om I overhovedet skal sende en ansøgning på den, så ring. Så er det rigtig fint og fuldt legal at ringe. Ja. Søs skriver lige en kommentar her. Jeg tjekker altid kontaktpersonen på LinkedIn, inden jeg sender ansøgningen. Bare tips. En del kigger jo tilbage. Super god point, Søs, og det leder jo så over til en af mine kæpheste. Det er endnu en grund til, at din profil bare skal spille maksimalt, sådan ja. At hvis der var nogen, der kiggede tilbage, så får de et godt indtryk af dig. Præcis. Ja. Godt tip, Søs. Så skriver Heidi her. Jeg synes, det kan være svært at nedbryde mine kompetencer til andre typer job, hvis jeg ikke kigger efter jobs med samme jobtitel, som jeg kom fra, men skal konvertere den til andre stillinger. Hvordan vil I foreslå, at jeg griber det an? Ja, det, der tror jeg, vi skal vide lidt mere om, hvad det er, du sådan helt konkret har lavet og er på jagt efter. Det er jo, hvis du nu satte dig over og siger, at nu skulle du ansætte en til din stilling, hvad vil du så selv kigge efter? Hvordan vil du gribe det an? Jeg tror, det er svært uden at kende din konkrete baggrund, men det er, altså, man kan sige, hvis du har svært ved at formulere det her, jamen så, altså i til sådan en stillingsansøgning, så vil det nok også blive vanskeligt at komme til samtale på den, tror jeg. Så der tror jeg, der skal du ud og søge noget sparring. Snak med venner og familie, søg noget sparring, professionel sparring, hvad der nu skal til, for at du får knækket koden, for at komme til det, for at komme videre. Fordi hvis du får skrevet alt for mig, hvor det bare bliver sådan lidt lige om larm i ansøgningen, så er chancen for at komme videre, så er den jo ikke særlig stor, og så burde du reelt tiden for meget. Mm. Ja, jeg tror måske også, at du nævner det simpelthen efter jobs med samme job til, som du kom fra, med til andre stillinger. Altså jeg tror også, man kan jo nedbryde det her til mange måder, så udover at gøre som Flemming foreslår med at prøve at snakke med, få noget sparring, få noget input på det, så kunne det måske også være, at du kan enten vælge at tage udgangspunkt i lidt i, hvis du husker eksemplet tidligere, vi snakkede omkring det her med, hvis det nu var rejse- og hotelbranchen, det er også meget serviceorienteret kundeoplevelse og sådan nogle ting. Altså find ind i kernen i det, du laver i dag, og så sige, er der nogle brancher, nogle stillinger, hvor der er et match mellem den type kompetencer og de her ting. Det kan jo også være på titelniveau, at du så prøver at lave sådan en reverse engineering og sige, okay, hvis det er de her titler og de her brancher, og så prøve at se, om du kan se nogle jobopslag. Kan du så ud af det læse, om der rent faktisk er noget i de opgaver, som gør, at du synes, at det kunne være spændende? Så du skal måske prøve at sådan, ud og snakke med nogen om det, så prøve at lave sådan lidt baglæns på, hvordan kan du kigge ind på de her ting, google nogle ting, søge frem
på nogle af de virksomheder, der kan være spændende, og så se, indeholder de her stillinger rent faktisk noget, hvor du føler, at du er på rigtig hylde? Lad os se her. Så skriver Therese her. Jeg har svært ved at finde en branche stilling, hvor jeg kan bruge mine kompetencer fra 20 år plus i rejsebranchen, og jeg føler, at jeg er kvalificeret. Ja, vi har jo næsten lige snakket om det. Jamen altså, det service, kunderådgivning, sparring, afdækning af kundens behov, sprog, kan være nogle af de ting, du kan bruge. Som jeg nævnte tidligere, så ja, nu ved jeg ikke, hvor du bor henne og så videre, men taler du svensk og bor i Ikast, jamen så er det jo, så har jeg eller det i område, så skal jeg bruge en der, som vi ganske vist skal arbejde med solceller, men som jo i høj grad skal kunne og mestre det svenske sprog og mestre salgskunsten. Og det kan man altså for rigtig mange brancher, og rejsebranchen, jeg husker ikke, at jeg sådan er blevet dårligt behandlet eller dårligt informeret, når jeg har fat i rejsekonsulenter, når jeg har skulle ud at rejse. Nej. Jeg synes generelt, at man får en rigtig god oplevelse, når man ringer til rejsebyråerne. Så hvis du er en af dem, der har været med til at give den gode service, som jeg har oplevet mange steder, så skal den jo bringes i spil, og det kan den gøres i mange andre brancher, hvor det gælder om at afdække kundens behov, afdække og finde ud af, hvor, lad være med at oversælge, men finde det rigtige niveau til kunden. Og give den service, og du er formentlig god til at følge op. Du har der altid tidsplaner, der skal følges, og systemer, der skal håndteres. Så jeg gætter på, at det er noget af det, du formentlig er god til. Ja, altså netop som Flemming siger, det kan jo være det stedet kundeservice-funktioner. Det kan være, og kundeservice kan jo være flere ting. Den ene kan jo være at svare på spørgsmål, den anden kan jo være, nu finder jeg bare lige på noget, teleselskaber, hvor de har en retention-outing, der hedder, det gælder om at fastholde kunder. Det kan være i designbranchen, hvor der er i hvert fald visse, at det er jo ikke alt, der er lukket ned. Der er jo eksempelvis nogle store fødevarekæder, butikskæder, der er i den sammenhæng, hvor de har det glimrende. Og de er jo i hvert fald også meget orienteret typisk mod servicedelen. Så jeg tænker lidt, Therese, det er måske lidt prøve at tænke igen ind, hvor er det, at der er nogle brancher, der har nogle lignende kompetencer, som I ikke direkte kan overføres, men den tankegang om, at man kommer fra en branche, hvor der er et stort fokus på service, det er ligesom det, jeg tror, du skal lede efter, hvis du skal bruge det direkte. Yes. Ja. Så skriver Inger her, at jeg har hørt, at LinkedIn selv kan oversætte nøgleord, så det er ligegyldigt, hvad man skriver, eksempelvis project manager eller projektleder. Er det rigtigt, og vil det være bedst at bruge dansk eller engelsk? Man kan sige, på nogle ting, Inger, der er der noget oversættelse i det. Hvis vi lige blander noget helt andet i det, så kan man sige, hvis du sidder og poster et normalt opslag ude i feedet, så lidt afhængig af, om man har danske eller system, engelsk system i menuerne. Så lige snart den møder noget, der er på et andet sprog, så vil der, hvis jeg lige scroller den et øjeblik, det kan være, at vi hurtigt kan vise en, men så vil der jo komme sådan en knap, der hedder oversæt. Men det er jo, når vi poster ting, at den vil, jo her, der står der se oversættelse. Der, og der må du lige supplere mig, Flemming, der hvor der kan være noget af det her, det handler om, at for eksempel når du indtaster, der er jo den her jobsøgningsfunktion, hvor man kan på sin profil vælge at sige, at nu vil jeg gerne fortælle Headhunter, at jeg er jobsøgende, der er sådan en her interesseret i jobrekruttering. Der er de stillinger, man taster ind i den funktion, det er, skal være, nu skal du se her om et øjeblik, nu skal jeg lige vælge, ej, nu er det helt forkert det her, jeg skal vise jer et nyt job. Det var sådan her. Jeg skal lige trykke på den rigtige knap. Den kommer forhåbentlig om et øjeblik her. Kom så. Ja, de jobtitler, der er her, Inger. Jeg kan ikke bare, nu skriver jeg et andet klaverspiller. Så kan jeg godt sige, så kommer han jo frem og siger, at det skal hedde pianist. Så i den sammenhæng kan der godt være nogle af nøgleordene, men du skal bare huske, det er jo fordi, at den her jobsøgningsfunktion, der prøver LinkedIn at putte det ind i nogle kasser, men det er jo ikke sikkert, at Flemming altid bruger de titler, når han sidder og gør de her ting. Så jeg tror, at man er jo nødt til i et eller andet omfang, der må vi lige have Flemming på banen også lidt at sige, men det er jo derfor, at vi måske skal ind ud med, at vi skal have både den danske og den engelske beskrivelse med på selve teksten. Ja, og som du udmærket foreslog tidligere live, så måske skrive i omafsnit, at jeg ser mig selv i stillinger som, og så kunne man nævne nogle forskellige muligheder der.
Og igen, uden at det bliver 20 forskellige, men måske få sat nogle ord ind der, fordi det er altså med til at hjælpe søgemaskinen i LinkedIn. Ja, og så kan du jo gøre det, Inger, at nu viser jeg bare lige skærmbilledet, du behøver ikke at skifte, Flemming, at man har jo også muligheden for at oprette 2 eller 3 sprogvarianter af din profil, sådan at I kan se her på mit tilfælde, så har jeg både en dansk sprogvariation, og det betyder mit professionelle overskrift, mit omafsnit, mine jobtitler og det, jeg har lavet og laver, det står på henholdsvis dansk og engelsk, og det giver selvfølgelig noget ekstra arbejde med at lave dem, men det, der er gevinsten, det er jo, at du får dobbelt op, du får 2 gange søgeord, fordi jeg har både de danske og de engelske søgeord på den her måde, så sådan kan man også tænke lidt ind i det. Men det leder mig måske over til at stille et supplerende spørgsmål til Flemming og sige, Flemming, hvornår skal man skrive på dansk og engelsk, og skal man absolut have både en dansk og en engelsk LinkedIn-profil? Nej, det behøver man jo ikke. Altså, men klart, hvis du rigtig gerne vil arbejde i internationale virksomheder, så skal du have en engelsk profil. Hvis du arbejder udelukkende i danske virksomheder, og det er det, du vil fortsætte med, jamen, så er den danske jo rigtig fin at have. I forhold til, hvis vi tager ansøgningsdelen, jamen, så tror jeg generelt, at tommelfingerreglen er, at hvis stillingsopslaget er på dansk, så søger du på dansk. Hvis stillingsopslaget er på engelsk, så søger du på engelsk. Og hvis man er ledig og ude og skal have et nyt job, jamen så kunne det være, at man skulle lige bruge lidt tid på at have et CV klart på begge sprog, så man så kan tilpasse. Ja. Hvis jeg lige må bruge et minut mere på det punkt der omkring det her med at tilpasse CV'er, så er der jo flere og flere, der siger, at du behøver ikke sende en ansøgning, men du skal sende et motiveret CV. Og hvad er et motiveret CV? Ja, du kan ikke lave så meget om på det faktuelle, du har haft, altså den og den virksomhed, der du arbejder med de her de ting. Men punkt 1, så kan du fremhæve nogle ting af det, du har lavet i virksomhed X, som er relevant for den her virksomhed, du nu søger til. Og punkt 2, så ligesom vi nu har et omafsnit oppe på LinkedIn-profilen, så er det faktisk en rigtig god idé at have et resume i sit CV. 80% tror jeg, det viser undersøgelser i hvert fald, at 80% af dem, der læser ansøgninger CV'er, de starter med CV'et. Og hvis CV'et, kan man sige, faktuelt lever op til nogle af de forventninger, de krav, man har som ansættende leder, så går man videre og læser ansøgningen. Så hvis man siger, at man skal virkelig være sikker på, at hvis en CV stikker en lille smule af i forhold til det, man søger, så brug det der omafsnit, så man så passende kunne lave dit resume øverst, lige under personlige data, lidt efter, hvad man sætter det op, til at begrunde, at hvorfor skal du egentlig læse videre, sådan groft sagt. Altså, hvad er det, jeg har kvæg min erfaring fra tidligere, så kan jeg løse de her de opgaver, sådan og sådan og sådan. Og så er det det afsnit, du som sådan skal tilpasse fra gang til gang, og ikke alt det andet, der nu er faktuelt, du har løst i virksomhederne. Du kan så, som jeg sagde før, fremhæve noget af det lidt mere end andet. Det kan da være en god idé i det afsnit, det du fortæller om den konkrete stilling, du har haft. Du må godt gå på handlet, Flemming. Så har jeg fået en besked her, men jeg har fået, han har skrevet, jeg gerne må læse op. Det er Peter, der spørger, hvilken en strategi man anbefaler, når man skal ligesom tilbage på jobbet, at jobmarkedet søger nyt job, efter man har været ramt af sygdom og stress. Peter har et top-tunet CV inden for tech-branchen, men er bange for, at han ødelægger sit CV ved at søge, hvor han er overkvalificeret. På den anden side, så har han anbefalet at starte lidt blødt op i eksempelvis 6 måneder, da han har været syg i et par år cirka. Han får tonsvis af henvendelser fra headhunter, men han vil jo selvfølgelig gerne have, altså, hvad skal man gøre, når man ligesom skal tilbage på arbejdsmarkedet? Hvad tænker du der, Flemming? Jamen, i forhold til det med, at man føler sig overkvalificeret, så er det jo nok der lidt, eller det vi var inde på tidligere, at få fortalt, at det, der motiverer dig, det er at arbejde med de og de ting, og det vil du kunne gøre. Og jeg er velvidende, at du måske er overkvalificeret til nogle ting, men så laver du faktisk det, du brænder for, det du har allermest lyst til, der hvor det, der giver dig energi. Det er det, du laver ved det, den her, og så må modtageren jo selv se bort fra, at jamen, du har så lavet noget, hvor du har reelt set kunne være langt højere op i en organisation. Igen det her, begrunde, at det her det, der giver energi, det her det er et tilvalg, det er et skridt op ad stigen for dig at arbejde med det, og ikke ned ad stigen, som mange måske vil se det som. Så vær skarp på det, begrunde, hvad der driver dig, hvad der motiverer dig, hvornår, hvad skal du arbejde med, for at du går glad hjem.
Den sammenhæng, der kan vi måske også nævne, Peter, at hvis du nu går ind på Lund HR's YouTube-kanal eller Soul Selling Company, så gå tilbage og se den seneste replay-video af webinaret med den her med et trin op eller ned af karrierestigen, og hvad vi specielt Flemming har af holdning til det. Der kan der i hvert fald være noget yderligere relevant viden, som du kan få ved at se den episode. Det vil jeg i hvert fald anbefale. Så spørger Johan her, han spørger, hvis man har et hul på 2 år i CV, skal det begrundes, forklares på CV'et? Og tak for de venlige ord, super intuitivt med vores webinar. Det er vi rigtig glade for, Johan. Ja, men det synes jeg jo et eller andet sted, det skal. Altså, du kan jo selvfølgelig skrive det på 1 ord, du kan skrive ledig. Men det kunne også være, at du har brugt tiden på at opkvalificere dig på nogle ting. Det kunne være, at du havde haft et syg familiemedlem. Det kunne være, at du har haft barselsorlov, eller hvad det nu ellers kan være der. Men jeg vil sige, at er man ledig i en længere periode, hvilket jo desværre sker for mange, jamen så prøv at fortælle lidt om, hvad man har brugt tiden på. Hold sig ajour med tingene. Deltaget i uddannelser, som vi sidder her med webinar, alt muligt forskelligt, hvad man nu holder sig i gang med. Men vis, at man holder sig i gang. Det synes jeg, det skal. Man skal have nævnt lidt om det. Når det er så lang periode. Ja, altså man kan sige, det er i hvert fald en god idé, vi har jo talt om det mange gange, for det er jo både spørgsmål mange gange for dem, at det skal kunne forklares, hvis det skal have en chance for, at det også skal forsvares og bruges den her sammenhæng. Så det tror jeg er en rigtig god pointe. Jenny, hun skriver her, hej Therese, er der overvejet travel manager stillinger, så der er i hvert fald lige en tanke her fra Jenny, der er givet videre til Therese. Så skriver Hanne her, hvordan formulerer man, at man godt kan arbejde selvstændigt, men samtidig er god til at indgå arbejde i teams? Det skal du igen holde lidt op mod den konkrete stilling, tror jeg. Men altså, det vil sige, det er jo altså, de fleste, der gerne vil arbejde i teams, de kan jo også, og er jo også nødvendigt, at de arbejder selvstændigt en gang imellem. Så en eller anden god vekselvirkning mellem at få lov at fordybe mig i nogle ting, hvor jeg selv kan sidde, og så indgå i sammenhænge, ikke bare socialt, men arbejdsmæssige sammenhænge, og løse opgaven i fællesskab. Altså, det tror jeg, det er du nødt til at se på, hvad det konkret bes om, eller stilles af ønsker fra i stillingsopslaget, for at du kan få den skrevet præcist. Ja, så vil jeg sige, Hanne, ligesom Flemming også har nævnt et par gange det her med, så prøv, altså hvis du, hvad er det, der gør, at du siger, at du er god til både at arbejde selvstændigt, men også kan indgå i teams? Altså, er det fordi, du er god til at komme ind i sådan en boble, når du har for at arbejde selvstændigt? Er du god til at fange bolde for andre? Altså, prøv at eksemplificere, hvad det er, du mener, når du kan håndtere begge bolde. Så vil jeg tænke, at du skal få beskrevet det på en eller anden måde igen, ind i LinkedIn-profilen og også i det motiverede CV. Og velbekomme, Lotte, det her med, at I automatisk er tilmeldt. Det er, fordi vi laver det her som en serie, så I automatisk er tilmeldt fremover. Og som sagt, hvis I ikke kan den pågældende gang, så lader jeres tilmeldingen være blivende alligevel, så får I tilsendt. Og den dag, I er i job og ikke gider se mere på Flemming og mig, så melder man sig bare fra. Lad os se her. Så spørger Thomas her. Hvis man skal være forældre til sommer, vil I så lige talsætte det til jobsamtale? Ja, det er, altså, jeg spørger jo altid til sådan lige den private del af, hvem er den private Thomas, og der vil du så komme ind på, at du så er partner med en og sådan her, og I har måske ingen børn, men først er kommet her til sommer, og hvis du med det skriver her, eller mener her, at det så, du så skal have barselsorlov i en måned eller et halvt år, jamen så skal det jo frem. Altså igen, det er jo bare en forventningsafstemning. Du sidder til en jobsamtale, altså om du skal have forældreorlov eller barselsorlov i en måned, hvor lang tid det nu måtte være, jamen få det frem, så det ikke er en overraskelse. Så det kan virksomheden som regel godt håndtere og planlægge efter. Hvis du skal starte med at holde fri et halvt år, så er det selvfølgelig lidt mere en udfordring. Men hvis det er en kortere periode, så er jeg sikker på, at så kan det. Så er det jo bare en afstemning. Nogen har jo 2-3 måneders fratrædelse i en tidligere virksomhed, kan først starte derefter, så det behøver ikke at være et stort issue for virksomheden, bare de ved det.
Ja, så kan man sige, selvom det nogle gange kan være en varm kartoffel at snakke om emnet, så er der trods alt flere og flere virksomheder, der anerkender, at det der med, at der skal fødes børn, det kan både lede til fremtidige kunder og fremtidige medarbejdere, at sådan er en del af livet, og mange virksomheder har heldigvis prøvet det før. Så jeg tror ikke, der sker noget ved at tale til det. Jeg tror, at tegne ud, at det kan i iscenesætte dig som også en attraktiv kandidat. Ja. Så skriver Hanne her, så det handler altså om, at man skal bruge de samme ord i omafsnittet, som der står i teksten under billedet for at blive fundet. Ja, nej, hvad hedder det? Jeg kan lige prøve at vise dig det, jeg mente med det, Hanne. Det var, at du skal ligesom bygge det op på den måde, at den professionelle overskrift, hvor du har 220 tegn, den skal både være god i nøgleordsmæssig sammenhæng, søgeordsmæssig sammenhæng. Nu brugte jeg søgningen før, hvor jeg blev fundet på LinkedIn-eksperter. Det er jo fordi, det både står her, men det står også nede i mit omafsnit. Så den her, grunden til, at vi har den, det handler blandt andet om, når vi søger. Hvis jeg nu søger her på Eva, min kollega, så kan du se, at op i søgefeltet, så de første 70-80 tegn, det er taget fra Evas professionelle overskrift. Så noget af det her, det handler om, når vi søger på LinkedIn, både som almindelige LinkedIn-brugere, men det handler i høj grad også om, at de her ord, de dukker op i de søgninger, Flemming laver. Der, hvor det også dukker op, og det er derfor, du skal se det som sådan et økosystem, der skal være filtreret lidt sammen, det er, at det her, det er de vigtige nøgleord, vi prøver at finde frem på den her måde, men derfor kan du jo sige, at det her, det er lidt bouillon-terningen, hvor så at omafsnittet, det er lidt den der koppe eller gryde med suppe, hvor du uddyber meget mere i detaljer, hvad det er for nogle ting. Og der de ord, de stikord, man har der. Nu kan du se her, jeg skriver både noget med LinkedIn-ekspert, og så skriver jeg social selling specialist. Det er jo fordi, jeg gerne vil ramme lidt på nogen, afhængig af folk søger det ene eller andet. Så på den måde spiller de to sammen, som at den professionelle overskrift, det er bouillon-terning, omafsnittet, det er den der, hvor du går mere i dybden. Og så er det vigtigt, at du tænker i de her nøgleord nede, at du tænker dit erfaringsafsnit, for det søger Flemming også på. Det kigger den også ned i tidligere erfaring. Den kigger faktisk også ned, hvis det er det, Flemming han indtaster i forhold til din uddannelsesmæssige baggrund. Og så den sidste ting, jeg lige vil nævne og vise her, det er, at det, der hedder kompetencer og anerkendelser, det kigger den også ned i. Så der er det også vigtigt, at du har tjekket den igennem. Du kan have op til 50 kompetencer, at det ligesom er sureført med de her ting og nogle relevante. Altså det der, hvor jeg siger, hvis der er en eller anden, der på et tidspunkt har givet dig anerkendelse for, at du er fleksibel, eller du selv har skrevet det ind, det tror jeg ikke Flemming han søger på som kompetence. Så er det meget vigtigt, at det er de faglige, eller der, I kan se, at der er delt ind på brancheindsigt, og så er der en her, der hedder interpersonelle evner, at de er sureførte. Så det er ikke kun omafsnittet, det er sådan et samsur med de her forskellige elementer, du skal sørge for, at de spiller. Ja, vi går videre herned, så skriver Mette her. Hvis man nu er i et job, men leder efter et andet og gerne vil lave et helt brancheskift, er det så okay, at det er synligt på en LinkedIn-profil, eller giver det forkert indtryk over for en eventuel arbejdsgiver, at man så åbenlyst ikke er loyal over for sin nuværende arbejdsgiver? Jeg vil sige, at hvis du er i et job, og arbejdsgiver ikke ved, at du er på jagt efter noget nyt, så er det måske ikke lige på LinkedIn, at du skal skilte med det. Der vil jeg nok holde lav profil. Ja. I den sammenhæng der, så du kan selvfølgelig gå ind og rette din profil, uden at andre får besked om, at du har rettet den, men skulle der nu være en mistanke, så kunne arbejdsgiver måske finde på at gå ind på den alligevel, og så se, at du har rettet noget derinde. Så der skal du nok over og være målret i din jobsøgning i stedet for. Ja. Altså skillen er lidt mellem med det, hvis det er et tilfælde, som Flemming han siger, hvis du ikke ønsker at dele det her med din arbejdsgiver, og du på den måde ønsker, at der er noget fortroligt omkring det, så er du nødt til at søge under radarhøjde, det vil sige, at du ændrer ikke ved det, I så før på din... Altså, så sidder man ikke og ændrer på noget med... Man kan godt sidde og tune lidt med nogle nøgleord og sådan noget ting, men der er ikke noget her, der bliver pillet så meget på. Så handler det jo meget mere om, at du laver under radaransøgninger, radaren af aktiviteter, det vil sige specifikke jobsøgninger. Du kan komme ind på, hvad hedder det, jobsites og tilmelde dig der, den slags, komme på en jobbank hos Flemming, lignende de der ting der. Omvendt, det er klart, hvis du har meldt det ud til arbejdsgiveren, og I har en eller anden aftale om, at inden for næste 3 måneder er du videre, så kan man jo godt gå ud, og så kan man også godt fortælle i omafsnit, at man vælger nu at lave et brancheskift. Så jeg tror, du skal skille lidt mellem, om det er over eller under radarhøjde. Ja.
Godt, det var Mettes spørgsmål. Så har vi Marianne, der skriver her. Der bliver skrevet rigtig meget om, at medarbejdere aldrig må tale dårligt om en tidlig arbejdsgiver, hvilket jeg så vidt er enig i. Men jeg har også mødt mennesker, der er blevet behandlet så dårligt, at de har sagt op, uden at have noget andet. Og de arbejdspladser findes også. Hvordan forklares det så? Og det tror jeg sker ret ofte faktisk, at jeg ser det i hvert fald jævnligt opslag, at nu har jeg sagt mit job op, og så må fremtiden vise, hvad jeg så skal lave. Og det kan man jo nok læse mellem linjerne, at der har nok været et eller andet, der har trigget det jo. Jeg er da helt enig, man skal jo tale loyalt og aldrig ned om sin tidlige arbejdsplads, men jeg hører jo også dem, der så siger, at der var noget i forhold til ledelsesstilen eller i forhold til kulturen på virksomheden, som ikke matcher det, jeg står inden for. Jeg har egentlig ikke lyst til at uddybe det sådan en hel masse i respekt for min tidlige arbejdsplads. Og så må modtagerne af den besked jo gøre op med sig selv, om man siger, at det er fint, eller man vil have det uddybet alligevel. På et eller andet tidspunkt, så kommer der jo formentlig noget til at være nogle referencer. Og der kunne jeg jo godt finde på at sige, jamen altså, du har trods alt været i virksomheden i 5 år for eksempel, nu har du så valgt at stoppe, så hvis du har været sådan helt umulig, så har du nok ikke fået lov at være der i 5 år, så jeg kunne faktisk godt tænke mig at lige tale med tidligere arbejdsgiver alligevel. Og så det sker faktisk jævnligt, og så er det ofte, ja, altså ganske naturligt, så kunne det godt være, at jeg også havde forladt den arbejdsplads, hvis det var sådan, det var, eller så har man bare gået lidt skævt af hinanden de sidste 3 måneder ud af de 5 år. Det betyder jo ikke, at man har været en klovn i alle 5 år, for så, som jeg siger, så var man formentlig røget ud længe inden. Så jeg synes, det er sådan en balancegang, hvor meget man skal åbne for posen af det. Lad modtagerne beskeden afgøre, hvor meget du skal være. Altså, hvad de forventer. Ja, så vil jeg sige mig, jeg tror også, der kommer lidt an på, hvordan afskeden har været. At hvis det er fordi, at man er, nu finder jeg bare på noget, du har været der 5 år, de sidste, du fik en ny chef for et år siden, og I egentlig bare nået frem til en overenskomst, der hedder, at I spillede ikke særlig godt sammen. I spillede ikke nærmest god, og derfor blev I enige om, at jeres veje måtte skilles. Og hvis det foregår i mindelighed på den der måde, så kan man måske godt skrive sådan nogle ting ind i det, eller forklare det. Så kan man komme en god forklaring, uden at det bliver opfattet som illoyal. Så længe man på den måde ligesom begge parter tager del i det, eller så tænker jeg også lidt, så skal man i hvert fald tænkt om, også fordi man kan sige, det jeg i hvert fald generelt vil sige, at man skal virkelig prøve at undgå, det er jo at i hvert fald tage jobsamtaler og tale negativt om en tidlig arbejdsgiver, fordi det kunne være den, der sad over for dig, sad og tænkte, hvad gør du så næste gang, du skal søge job, ikke? Så prøv at holde en ren sti i den sammenhæng. Rigtig. Så vil Nicoline, der spørger, ved din chef, at du søger nyt? Hvis ikke, så finder han jo ud af det, når du bliver jobsøgende på LinkedIn, medmindre det kun er for rekrutteringsfolk. Min chef ved, at jeg søger andet job. Vi talte om det og aftalte en formulering til mit opslag og profil, hvor jeg fremhæver, at jeg har en forstående arbejdsgiver, som desværre ikke kan tilbyde det, jeg har brug for fremover, hvilket er en arbejdsplads i Aalborg eller med nuværende job i København. Super god input, Nicoline. Tak for det. Ja, og Nicoline svarer, at chefen ved det ikke. Jeg ser lidt længere nede, så understøtter det bare det, vi talte om før, at holde det lav profil på LinkedIn. Ja, yes. Godt, nej, det står der, yes. Ja. Skal vi se her. Så spørger Christina her. Oplever, at jobagenter har dårlige algoritmer, forstået på den måde, den viser en masse stillinger, der ikke er relevante, både stillinger og geografisk. Hvad tænker I? Altså, jeg kan jo sige, når jeg nu har lavet screendoms til vores seminar, Flemming, og også Eva Smith jobsøgningsseminar. Nu er jeg ikke jobsøgning, jeg er jo selvstændig og er super glad for det, jeg laver. Men når jeg hopper en gang imellem over og skal lave screendoms på de her jobs med, hvad der nu kommer frem, så er der i hvert fald nogle af de der stillinger, hvor man sidder og tænker, hvor i alverden har I fundet på, at jeg skulle ramme ind i den og den stilling, eller sådan andet, hvad det nu måtte være. Og nogle gange er det helt i skoven, andre gange kan det være okay. Men det du jo kan gøre, det er jo et eller andet sted, Christina, det er at prøve at træne algoritmen. For det første, så kan du lige tjekke, om din profil den spiller, fordi den baserer jo lidt på nogle af de her ting. Den anden ting kunne også godt være, at du skulle træne algoritmen ved at sige, nej, det her job her, det passer ikke. Så det siger jeg nej tak til. Altså at man netop prøver at træne til det.
så man øger relevansen. Når det så er sagt, så tror jeg desværre ikke, at man helt kan undgå de her algoritmer. De er altså ikke helt, der er nogle gange, hvor de har fået for lidt søvn, eller er på stoffer eller et eller andet, siden de kommer med de forslag, som de gør. Ja. Så træning, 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 og så sørg for, at din profil spiller så meget som muligt. Og så kan man sige, så er der også noget med interagere nu også med de virksomheder, som altså søg efter virksomheder, søg efter de personer, så når algoritmen også fanger, hvad det er for nogle firmaer, du er interesseret i. Så skriver Svend her, meget fokus på opslåede virksomheder. Må du måske nævne balancen af arbejdsindsatsen mellem opslåede stillinger og netværksarbejde, uopfordrede søgninger? Hvilket med det mere af en... Jo, det er du jo ret i, Svend, at vi har jo selvfølgelig talt meget om de stillinger, der er slået op, og hvilke skal vi søge. Men har vi lavet den øvelse, som vi talte om fra starten, at det vi brugte den første lille times tid på at snakke om, hvad motiverer en, hvor har man det bedst, hvilke typer organisationer, jamen så er det også nemmere at søge en uopfordret stilling. Langt nemmere at søge en uopfordret stilling. Det er jo tæt på at sige, det er meget svært at søge en uopfordret stilling, hvis ikke man har gjort sig alle de ting klar. Så det er helt klart, at der skal arbejdes på det, og finde ud af, hvor er det, jeg kan bringe værdi, hvis jeg søger uopfordret. Den anden del, netværksarbejdet, underkendte nu for guds skyld ikke. Desværre ser man jo, det tror jeg, du har i hvert fald snakket meget om, Leif, at rigtig mange er på LinkedIn, så længe man har brug for at få noget hjælp et eller andet sted, men når man så er placeret der, så glemmer man nok lidt at pleje det netværk, der ligger på LinkedIn. Man glemmer måske at gå til de netværksmøder, der er. Nu ved jeg godt, lige i øjeblikket har vi ikke mange af dem, men jeg deltager i relativt mange netværksmøder, når ellers at verden er normal, og jeg møder yderst sjældent jobsøgende. Jeg tænker her, at det netværksmøde, det kan være det kan være et foredrag fra en revisor, der har et emne om et eller andet. Det kan være alt muligt andet. Men der er det gode ved de netværksmøder, der er der, det er, at der er næsten altid en kaffepause, og der har man faktisk en chance for at møde nogle mennesker. Så det er faktisk en rigtig god idé at holde sin viden opdateret ved at deltage i nogle af de forskellige små webinarer, seminarer og netværksmøder, der nu er, hvor man kommer ud og møder nogle mennesker. Og i øjeblikket foregår desværre rigtig meget af det jo, som bekendt online, men verden kommer der forhåbentlig i normal gænge igen inden alt for længe. Så ud og dyrke netværket. Ja, altså, og netop som man kan så sige, Flemming, nu kan vi godt nok ikke rigtig mødes i fysisk regi, men så kan vi jo rent faktisk effektivitetsmæssigt nå flere ved at joine nogle virtuelle netværk, og der kan man sige, det kan både være, at det kan give mening for jer at connecte med nogle af dem, der har været med i dag, men hvis det nu er et eller andet, hvor det er en organisation eller en virksomhed eller et eller andet, jamen, så vær lidt nysgerrig, nogen der har været en god debat med, når I vil se, at vedkommende sidder som chef i det der område, jamen så connect med vedkommende på LinkedIn og sige, hej Helle eller Anders, tak for en god debat i forbindelse med webinaret hos X. Jeg kunne egentlig godt tænke mig at dele viden og netværk med dig her på LinkedIn. Jeg håber, du vil tage imod med invitationen til at connecte. Ja, hvis du så ellers er aktiv med opslag, like og kommentere og sådan nogle ting, så kunne det være, at den her person begynder at få dig top of mind i forhold til eventuelle stillinger i netværket eller i virksomheden. Yes. Ja. Den her Flemming fra Svend med, hvor mange der ansættes via netværket over under 50... Ja, det har jeg ikke et bud på. Jeg kan kun se det for mit eget vedkommende, og det er lige omkring halvdelen. Jeg fører en lille smule statistik på det. Men det skifter jo lidt sådan lidt efter, hvilke typer stillinger man har oppe. Nogle stillinger, der kommer der mange ansøgninger, andre kommer der ikke så mange. Og er man heldig i dem, man tager fat i, eller ikke heldig. Så. Men i rundt tal for mit vedkommende, der er det cirka halvdelen. Og det har jeg talt med en del af mine kollegaer i rekrutteringsbranchen. Jeg tror ikke, det er nok ikke helt... Nogle rekrutteringsfirmaer, der har specialiseret sig i search, altså i headhunting-delen, og det er klart, at deres tal er væsentligt højere. Og så er det dem, der aldrig går ud og kontakter nogen, så jeg har ikke talt på det præcist. Nej. Men dyrk jeres netværk. Jeg har lagt ned i chatten, ligger der et link til den her artikel, jeg lige viste jer et klip for jer med. Kom i gang med at lave netværksaktivitet, også selvom man ikke synes, man er god til det. Man kan faktisk lære det, og i de her tider, hvor man ikke kan sidde og gøre det, på den her side af skærmen, og rent faktisk også netværk. Godt, vi er ved at nå i bunden med spørgsmål her. Hanne skriver her, hvis man nu har afsluttet job i 2020, og derfor står sidste stilling, at den afsluttes, kan man så lave en fiktiv stilling på LinkedIn for at blive fundet? Nej, i høj grad ikke.
Der er ikke noget, der hedder fiktive stillinger. Det skal man ikke. Altså, du har en stilling, der er afsluttet, og hvis du har afsluttet den i november 20, eller hvornår det er, jamen, det er jo ikke ret lang tid siden, så du er jobsøgende nu, og det jagter du der. Så du skal ikke begynde at lægge noget fiktivt ind. Og jeg ser også mange, der lægger en stilling ind, der hedder jobsøgende. Det er en smag af, om man vil det. Det kan man selvfølgelig godt gøre. Men så jeg tror, Leif han sagde lidt tidligere, jeg søger aldrig på jobsøgning eller jobsøgende. Jeg skal bruge en person med en bestemt kompetence, og om personen så er jobsøgende, er ledig eller i job, men det er ikke så vigtigt. Det er vigtigt, det er, at man opfylder de krav, der er. Men det er ikke en kompetence i sig selv at være jobsøgende, altså så rent rekrutteringsmæssigt. Så er det fordi, vi har en stilling, der skal besættes inden for 14 dage, for eksempel, og det sker indimellem. Man kan have det, jeg har haft det en færd i sommer. Og der var det selvfølgelig en kvalifikation, at man var ledig for, at man kunne tiltræde omgående. Men det er nu altså sjældent, at det er så noget, der haster så meget. Ja, og så kan man sige, Hanne, det jo handler jo netop om det der med, jeg ser også en del, hvor de så opretter en fiktiv stilling, der hedder jobsøgende, at man kan sige, for at du kommer på radaren hos folk, der bruger LinkedIn Recruiter, så handler det jo stadig mest af alt om, at de stillinger, du har haft, at du tjekker, at de nøgleord, du bliver fundet derpå, at de er surført og opdateret. Det er klart, skifter man fuldstændig branche over i noget helt andet, så har man en lidt ny situation, men generelt, hvis man ellers bliver inden for sit spor og sit faglighed, så handler det jo mere om, at man netop bliver fundet på de her ting. Det giver jo ikke, altså man kan sige, headhunteren er jo ikke dummeren som så, at bare fordi man laver en fiktiv stilling, hvor der står jobsøgende inden for det og det, så kan de stadig godt regne tilbage, at du har været, at du er stoppet i november eksempelvis. Så der er jo ikke noget, altså der er jo ikke noget at skamme sig over. Der er ikke noget odiøst over, at man kan være jobsøgende i nogle måneder. Det kan tage tid at finde det rigtige job. Så det er der ikke noget hokus pokus i. Så skriver, skal vi se her, det var den der. Nu ved jeg ikke, om jeg udtaler rigtigt. Katajun spørger her, skal man have den grønne markering der med open to work, når man er jobsøgende? Jamen, det er næsten samme svar som før, at det ikke er en kvalifikation i sig selv at være jobsøgende. Altså personligt, hvis jeg stod i situationen, så vil jeg ikke lægge den op. Og det er fordi, at jeg vil gerne kendes for noget andet, end at jeg er jobsøgende. Ja, god pointe, Flemming. Og vi har faktisk også, vi har det her, vi har det for det første med i vores webinar med de her ting, hvor vi også omtaler det her med, om hvorvidt det er en god idé at have den her open to work. Jeg kan lige, hvis ikke I ved, hvad det er, så skal jeg bare lige vise den. Jeg skal lige finde den. Det er jo her, nu har vi lavet sådan en dummy, en her på Eva, hvor man jo så sætter den her på ens profil. Og forskellen handler jo om, at uanset om man sætter den på eller ej, så er sådan nogen som Flemming, altså rekrutteringsfolk, de får stadig at vide, at du er jobsøgende. Det der er forskellen, det er, om du på den måde råber højt med, at du er jobsøgende. Og der kan man sige, der kan være mange, der mener, at jamen, det er jo fint nok, der sker vel ikke noget, der er på. Det, der er argumentet for, hvorfor at man måske mere skal køre uden, det er fordi, hvis det nu tager noget tid at søge det her job, jamen, så er det jo lidt ligesom, at det plejer at sælge, når det er en god ting, at der er sådan et til salg skilt på et hus i 6 måneder, så kommer der det, der hedder liggepest. Så er det måske ikke i sig selv en kvalitet, at der er den der grønne dims der på den. Der er nogen, der vil påstå LinkedIn selv, de siger, at man får 20% flere søgninger. Det tror jeg simpelthen ikke på. Jeg tror, det er salgsgas, de fyrer af, fordi de netop gerne vil have nogen som Flemming til at købe rekrutteringsprodukter. Og lige der skete der, dengang at krisen begyndte, altså coronakrisen, der oplevede LinkedIn faktisk, at mange rekrutteringsfolk afmeldte den, fordi der var et midlertidigt dyk i jobsøgende eller i opslåede stillinger. Så jeg tror, at de har mere opfundet det her for at give rekrutteringsfolk en grund til, hvorfor de skal købe en rekrutteringslicens. Hvis du ellers har en god tekst, den er opdateret, du er aktiv på LinkedIn, du liker, kommenterer, du poster måske nogle faglige ting omkring, hvad du har forstand på og sådan nogle ting, så tror jeg trods alt, du nok skal blive fundet til et given stilling. Så anbefalingen fra vores side er, lad være med at slå den til. Det er ikke derfor, at du bliver fundet, fordi du er jobsøgende. Det er fordi, du er dygtig. Præcis. Flemming, så er der spørgsmål fra Christina, spørger, taster rekrutteringsfolk mest på titler eller på kompetencer? Hvis vi nøjes med at taste på titel, så bliver vi aldrig færdige med søgningen.
Det kan jeg sige sådan ret klart. Jeg sad forleden, da jeg skulle finde en, så begyndte at skulle sætte ny op, hvor jeg skulle finde en salgsperson. Og da jeg havde lagt diverse titler ind, hvad jeg tænkte, at sådan en salgsperson kunne have, så havde jeg, tror det var 18 millioner mennesker at vælge imellem. Så begynder jeg selvfølgelig at kigge geografi og så videre, og så begynder jeg at tage kompetencer ind også, og så begynder feltet jo selvfølgelig at indsnævre sig. Og hvis det så viser sig, at jeg får indsnævret for meget, jamen så må jeg jo fjerne nogle af de ord og nogle af de flueben igen. Men begge dele skal med ind. Ja. Så, og derfor skal, kan man sige, Christina, du skal også netop søgeordsmæssigt tænke i de her ting her. Sørg for, at erfaringsafsnit er opdateret. Sørg for, at dit uddannelsesafsnit er opdateret, så man kan blive ramt ind på begge ting her. Ja. Helle skrev lige en kommentar her, jeg har skrevet på. Det var i forhold til det der med, hvad man havde af stilling, selvom man var fortræt, at jeg er aktiv med powerjobsøgerne. Den vil jeg så sige, Helle, nu har jeg ikke set dit specifikke LinkedIn-profil, men det eneste, det er bare lidt, jeg har godt set, der er nogen, der har gjort det her. Der vil jeg måske sige, at du jo ikke er ansat af den. Du får jo ikke løn. Det er mere, om det får sendt et, det kan måske sende. Der er ikke noget vej en powerjob, så vi anbefaler selv at blive medlem af deres Facebook eller LinkedIn og Facebook-grupper, fordi de er gode til at lave det her med jobsøgningsglæde. Jeg ved ikke, om det rent faktisk skal blive opfattet som om, så er du jobsøgende, undskyld, så er du jo i stilling hos powerjobsøgende. Tænk lige over, hvad der står. Ja. Hvad tænker du om det, Flemming? Jeg er enig, fordi altså, det er ikke, hvis ikke du får din løn derfra, eller lægger en stor frivillig indsats, så er du jo bare medlem af det på samme måde, som du er medlem af fodboldklubben. Ja. Så har det ikke en rekrutteringsmæssig værdi, men det er rigtigt, at du kan skrive det til, at du viser, at du holder dig i gang, og det her er fint, men så tror jeg, du skal gøre det på anden måde. Ja, og husk netop, Flemming, du, det nøgleordet var lidt, hvis det er frivillig arbejde, så bør man putte det ind under afsnittet på profilen, der handler om frivillig arbejde, så man ser, at det ligger de rigtige steder. Ja, det kan også stille ligge i omteksten. Sagtens, ja. Det er en kvalitet, at man bliver ved med at holde sig ajour og prøve at efteruddanne sig som en del af det at være jobsøgende. Så skriver Nicoline, kan det anbefales at udbygge sit netværk på LinkedIn aggressivt ved at ansøge flere hver dag, som arbejder i branchen, som kan være en fordel for ens jobsøgning? Selvfølgelig med en person besked med begrundelse, hvorfor man gerne vil ind i deres netværk. Jeg har ikke lyst til at gøre det, der føles anmasende, men hvis det kan hjælpe mig for et netværk i Aalborg, så bør jeg vel gøre det. Ja, altså hvis du har noget relevans, men altså som, det er vigtigt, at du har den der personlige besked med, som du også skriver, altså, fordi der kommer rigtig mange anmodninger til mig, og det gør det til mange andre også, hvor man ikke ved, hvorfor de egentlig, hvad er det så, hvorfor er det, vi skal være i netværk sammen? Altså det er rigtig god idé at få det begrundet. Og gør man det, og det er de rigtige mennesker, jamen så er det jo en smagssag, hvad du vil gøre der. Men altså, det er ikke kvantiteten i antal connections, der er vigtig, det er kvaliteten. Ja, også fordi, Nicoline, jeg vil sige, du skal nok, altså hvis du ellers har udfyldt profilen godt nok, så rent søgemæssigt, så er det sådan set, det er ikke de andre, der skal hjælpe dig med at blive fundet, det er dit eget arbejde. Og for at følge op på det, Flemming han siger med kvalitet kontra kvantitet, så man siger, du kan jo godt vælge at bruge noget tid på at finde nogle relevante personer. Der synes jeg jo faktisk mere, at du skal finde noget, hvor I har et fagligt fællesskab, og hvor der er nogen, der er aktive. Det er mere for at sige, hvis du nu søger efter en, som virker som om, at de er beslutningstager et eller andet sted, og de er ikke aktive på LinkedIn, altså du kan ikke se noget på dem, de har ikke postet noget, de kommenterer ikke noget, så er det ikke sikkert, at det giver mening at være connectet med den. Hvorimod nogen, der er aktive, du kan se, at de laver nogle fede post, de er måske også med i noget netværk i Aalborg, eller sådan ting. Jamen så skriver, hej Anders, jeg så lige dit opslag omkring det der, det virker som en rigtig spændende gruppe, jeg har. Jeg kunne egentlig godt tænke mig at dele viden og netværk med dig, jeg håber, du vil tage imod min invitation til at connecte. Så har vi noget lim på relationen, og det kan du godt vælge at sige. Nu vil jeg altså have en ambition om, at jeg inden for den næste 30 dage, der skal jeg finde 25-50 personer, som giver mening på den der måde. Så vær gerne aggressiv, men med kvalitet for øje. Yes. Du kan jo starte med at connect med Flemming, fordi nu har du været på et webinar, hvor I i hvert fald har det som fælles baggrund. Så skriver Connie her. Hvordan fjerner man logo fra det firma, man senest har været ansat ved? Det bliver stående øverst i profilen, når man ikke længere er ansat. Det kan du ikke fjerne, Connie. Det kommer, altså hvad hedder det, lige så vel som, nu var vi lige her over på Evas profil, at så står der her det her med Social Selling Company her, fordi der er hun ansat.
indtil der kommer, der vil altid vise den seneste, lige går over her på LinkedIn, for mit vedkommende, der kan du også se den, der står den jo her, indtil der står noget andet hernede i den øverste erfaring, så er det jo den seneste stilling, du har. Så det kan man altså ikke fjerne på den måde. Så skal man ud i at lave det der skyggejob, eller hvad hed den anden, hvad kaldte den, Flemming? Fiktiv stilling, før at der står noget andet end det, fordi så er det ligesom den seneste stilling, den tager. Så du kan ikke direkte fjerne det der fra din profil, Conny. Så skriver med det her. Jeg har lavet en stilling, hvor arbejdsgiver som Ono søger nye arbejdsgiver. Altså problemet er stadigvæk med det. Hvis der ikke står andet, altså den der Ono, du driller lidt, men det er også ment i alvor, det er 9 ud af 10, det aner ikke, hvad det der det står for. Den der kode, jeg kan huske, da Flemming og jeg snakkede om det første gang, så var Flemming, Ono hvad? Altså der er ingen, der ved, hvad det der er. Det er kun nogle få inden for LinkedIn-verden. Så hvis der bare står Ono søger nye arbejdsgiver, så igen, så virker det i hvert fald ikke i forhold til at lande på nogle søgeordsmæssige ting. Præcis. Ja. Og Nicoline, hun spørger så her, hvad står Ono for? Ja, det har vi så lært, det betyder open to new opportunities. Ja. Og der kan være open network, og der er alle mulige, der er alle sådan nogle, der er også Lion, LinkedIn Open Network og sådan nogle hemmelige koder, og det er kun en enspist gruppe, der forstår, hvad de her koder. Pas på med at bruge den, for det er ikke det, rekrutteringsfolk søger på i hvert fald. Nicoline skriver også, du får en anmodning, Flemming, når vi er færdige. Og ja, Conny, det er irriterende, at når man ikke er ansat, men det er LinkedIn, der er valgt og bygget op på den her måde. Så spørger Christina her, hvis kompetencer i toppen af LinkedIn er udfyldt samt godt tekst om er udfyldt, er det sådan must at have kompetencer under hver arbejdsplads for tidligere? Det synes jeg helt klart, Christina. Flemming, du kan jo lige komme med forklaring på, hvorfor det er en god idé at skrive det, og hvorfor man måske også skal skrive, hvilken virksomhed man har været ved, selvom det står, hvad firmaet hedder. Jamen, jeg skal lige være med på, hvad der er, der menes. Altså, kompetencer i toppen. Hvis man nu ellers har lavet professionel overskrift om afsnittet, skal man så også skrive kompetencer under hver arbejdsplads fra tidligere? Ja, det synes jeg bestemt, man skal. Fordi der er jo nede specifikt at sige, at der var det i den her virksomhed, der var det de og de opgaver, jeg sad med, de kompetencer, jeg brugte osv. Så det synes jeg bestemt, du skal. Der er jo også den del, Christina, at man kan sige, at omafsnittet bør jo mere være nutid og hvad du gerne vil lave fremadrettet, hvor at CV'et, det er bagudrettet, det er historik. Det, jeg mente, Flemming, med det der, det var den der med, når det nu var PLK Holding, der stod. Ja, det er jo så et af de der små tips, vi har brugt tidligere, vi har talt om tidligere, det er, at 300.000 virksomheder i Danmark, så er det altså svært at vide, hvad hver enkelt står for. Så fortæl, hvad er det for en virksomhed, for hvilken branche, hvad er områder, hvilke produktområder osv. arbejder de indenfor. Vi har altså ikke en chance for at kende alle. Og så få det oversat, for at forklare, hvad er det for en virksomhed. Det samme med alle de her interne forkortelser, der bruges i én virksomhed, de bruges altså ikke ret mange andre steder typisk. Så pas på, at det ikke bliver indforstået. Ja. Mette, hun skriver, jeg har skrevet titler med tekst, hvor jeg søger at søge nyt job, og det samme skriver Helle. Jeg vil bare stadig sige, husk det der med, så står Helle, hun skriver det her med, jeg har skrevet aktiv powerjobsøger. Altså hvis det lige præcis er det, der står i det, du har skrevet til os, Helle, jamen så er pointen jo bare stadig, så bliver du ikke, altså det du gerne vil arbejde med fremadrettet, det bliver du i hvert fald ikke fundet på her, fordi det er jo generiske ting. Altså, I skal tænke meget over det her med de der, hvis I laver de her fiktive stillinger, de bliver nødt til at indeholde nogle nøgleord i forhold til det, I gerne vil søge job indenfor. Yes. Ja. Men jeg tror faktisk, vi er nået i mål, Flemming. Det er en lille times tid ekstra. Ja. Tak for masser og masser af gode spørgsmål. Vi har været vidt omkring. Ja, men også tak herfra. Håber, det har været brugbart, og ja, gå ind og se, hvad der bliver slået op, og følge med, både hvad Leif og jeg har, og hvad andre har. Det er en god måde at holde sig lidt orienteret på. Og så, som jeg sagde før, nu kan jeg lige finde linket til jer her.
Hvis I synes, at det var godt spændende, det håber I trods alt synes, når I har været med i 2 timer, så må I meget gerne slå på trummen for det her webinar. Jeg har lige puttet linket ned i chatten, hvor I, hvis I linker over til det her, eller I går ind og følger Flemings company page eller vores, så poster vi jo om regelmæssigt. Der kan I se her, nu bliver den her fjernet om lidt. Og så kan man sige, næste det er den 22. februar, hvor vi skal tale om, hvordan du får dit LinkedIn-netværk til at hjælpe dig med at få spredt dit CV. Så spred gerne budskabet omkring, at vi holder det her webinar hver måned, hvis I synes, at det var godt interessant, om I så spreder det på LinkedIn, Facebook, eller hvor I nu gør det, det er selvfølgelig helt op til jer, men det vil være fedt, hvis vi kan få endnu flere jobsøgende med til at du ved, stille spørgsmål, men også dele viden og erfaringer med hinanden. Ja, og vi kommer til at, der kommer et par links ud her sikkert i morgen med et link til webinaret, og I får det tilsendt også, så vi kommer lige til at lave lidt opslag om det efterfølgende. Ja, og vi skal nok, man kan sige, på den måde få slået på tromme generelt, for at I kan se de her ting her, men i hvert fald et godt tip er i hvert fald lige til at starte med, nu kan jeg lige give det her også, så skal I ikke så lede efter, en at følge Flemming, han poster i hvert fald alt omkring de her ting nede på hans company page der. Yes. Ja. Jamen, pøj pøj med jobsøgning, og vi ses jo bare lige pludselig på LinkedIn, eller til næste webinar i hvert fald. Ja, tak for herfra også, og tak for jeres gode spørgsmål, og held og lykke med at finde det rette job. Vi ses. Ja, tak. Hej. Hej.